Velkommen til Ring, hvis jeg tager fejl. I dag mener jeg, at uligheden i Danmark er blevet alt for stor. Ring, hvis jeg tager fejl på 50 24 50 14. Jeg hedder Josefine Fock og er vært her på Ring, hvis jeg tager fejl hver tirsdag og torsdag. Jeg vil betegne mig selv som socialliberal. I 2013 var jeg med til at stifte Alternativet. Jeg blev medlem af Folketinget i 2016. Jeg blev partileder i 2020, men efter den store uro, der har været i partiet, har jeg meldt mig ud og er i dag partiløs. Før det har jeg haft en karriere som topforhandler for offentlige ansatte og deres offentlige overenskomster. I dag er jeg selvstændig og arbejder med alt fra politisk rådgivning, undervisning i forhandling, moderering af debatter med mere. Hvis du har lyst til at vide mere om mig, så kan du tjekke mig ud på josefinefock.dk. De 100 rigeste i Danmark er blevet tre gange rigere på de seneste 10 år. Siden midten af 90'erne er uligheden blevet større og større i Danmark. Det har konsekvenser for mange ting. Det betyder, at jo større social ulighed, jo større er uligheden for eksempel på sundhedsområdet. Det betyder, at socialt ulighed giver tidligere død, giver større overvægt, øger andelen af rygere, øger børnefattigdommen og fattigdommen generelt. I midten af nullerne, der var Danmark det mest lige land. Men vi har den tredje største stigning i perioden sammen med USA, sammenlignet med alle 36 OECD-lande. Og i dag ligger Danmark kun på en syvende plads. Jeg synes, at det, at uligheden er stigende i Danmark og har været det siden 90'erne, er et kæmpe problem. Vi ser det også i resten af verden, det, at uligheden stiger. Det kan have store effekter på demokratiet, hvis folk føler sig udenfor. Og vi ved, at der her i Danmark er rigtig mange mennesker, der føler sig udenfor og føler sig på kanten af samfundet. Vi ved, at mange mennesker føler sig marginaliseret. Og det, at den sociale ulighed er stigende, betyder, at vi måske ikke kan forvente at have det rolige samfund, som vi stort set jo har. Og jeg synes, at det er et problem for de personer, som er udenfor og føler sig udenfor, og som er socialt ulige. Jeg synes altså, at uligheden i Danmark er blevet for stor. Ring ind, hvis jeg tager fejl, på 50 24 50 14. Så velkommen til Ring, hvis jeg tager fejl her i dag, hvor vi diskuterer ulighed. Det er jo også sådan, at den uafhængige radio er fuldstændig uden støtte, og derfor er vi helt afhængige af jeres medlemsbidrag. Så hvis du har lyst til at melde dig ind, så gør det med en sms til 1245 med teksten Josefine, og husk, at det staves med BH. Det koster kun 39 kroner om måneden, og det er selvfølgelig helt uden binding. Du kan også melde dig ind via vores hjemmeside på duah.dk/ring. Så støt gerne vores radio, hvis du blandt andet synes, at de her programmer Ring, hvis jeg tager fejl, er interessante, eller vores morgenradio, og så videre. Vi har rigtig mange gode programmer. I dag vil jeg altså gerne diskutere uligheden. Jeg mener, at uligheden i Danmark er blevet alt for stor. Ring ind, hvis jeg tager fejl, på 50 24 50 14. Det har store konsekvenser, uligheden. Det betyder også, at hvis der er stor social ulighed, jamen, så lever vi simpelthen kortere. Det betyder også, at der er større risiko for, at man kommer i fængsel. Der er større risiko for, at man ikke får noget arbejde. Og i sidste instans, så kan det betyde, at man føler sig helt uden for samfundet, og derfor ikke vil være en del af vores demokrati.
Ring ind, hvis jeg tager fejl på 50 24 50 14. Og vi har vist vores første lytter igennem. Velkommen til Ring, hvis jeg tager fejl. Hvad hedder du, og hvor i mener du, jeg tager fejl? Hallo? Sorry, jeg fik muted dig. Nu er du vist unmuted. Undskyld, vi kunne ikke høre dig, så velkommen til. Og hvad hedder du? Og vi kan stadigvæk ikke høre dig. Jeg får lige noget hjælp her, fordi nu er du i hvert fald ikke muted. Og så bliv endelig hængende. Bliv endelig hængende. Vi arbejder på sagen. Og mens vi venter på, at du forhåbentlig bliver koblet til apparatet her, så snakker jeg lige lidt videre, men bliv endelig hængende på linjen, hvis du har tålmodighed til det. Det vi diskuterer i dag, det er jo, at uligheden i Danmark er blevet alt for stor. Og det mener jeg er et kæmpe problem, og kan i sidste instans blive et problem for demokratiet. Og nu skal jeg lige høre, kan vi høre dig nu? Ja, Josefine med PH, det er Ulla Elisabeth. Super, og ved du hvad, nu går du simpelthen så klart igennem, og jeg skruer lige en lille smule op for dig. Det må du undskylde, at jeg tror simpelthen, der var en misset ledning eller et eller andet. Velkommen til Ulla Elisabeth, og hvad er det, du vil sige her i dag? Jamen, jeg vil simpelthen så gerne være uenig med dig, og det er så svært. Jeg har lyttet til dig flere gange, og jeg er så glad, så nu skal jeg jo prøve at sige, at jeg kan ikke være uenig med dig, fordi jeg har set situationen, du beskriver i dag, fra begge sider. Jeg har siddet som kommunalansat sagsbehandler, og jeg har været ude for en arbejdsskade og er gået igennem møllen og er kommet ud på den anden side. Så jeg vil sige, vi føler ikke, at nogen er marginaliseret. Der er nogen, der bliver det. Og det bliver vi i vores diskurser og i måden, vi taler på i den offentlige debat. Og derfor er det godt, at du siger, som du gør. Så tak for det. Og så må du gerne smide mig ud, når nu jeg ikke er uenig. Det er godt, men vil du være tusind tak, Ulla Elisabeth. Og det er jo rigtig godt, at de her programmer er relevante, uanset om man er enig eller ej. Så tusind tak for dit bidrag, og kan du have en rigtig god dag. Må jeg sige en ting? Det må du i hvert fald. Jeg vil rigtig gerne nævne ordet retssikkerhed, fordi noget af det, vi kan gøre for at sikre, at folk ikke er marginaliseret, det er faktisk, at vi er lidt skarpe på den der retssikkerhed, når de møder systemet. Så der findes et borgerforslag derude. Gå ud og støtte det. Tak for det. Velbekomme. Ha' det godt, ikke? Tak skal du have. Hej. Og det var Ulla Elisabeth, som dybest set var enig med mig, og som så bringer en rigtig fin pointe op i forhold til retssikkerhed. Og det er fuldstændig rigtigt, det hun nævner, det er, at der er en stor gruppe af borgere, som kommer i klemme systemet, og som ofte føler sig kørt over af systemet. Og nogle steder er der selvfølgelig fuldstændig den retssikkerhed, der skal være, men der er også eksempler på, at vi simpelthen ikke er gode nok til at sikre de enkelte borgere, således at retssikkerheden faktisk er opfyldt. Vi har en ny lytter igennem. Velkommen til. Hej, mit navn er Rasmus. Hej Rasmus. Ja, jamen jeg er sådan set lodret uenig i det, som du siger. Og jeg synes, at det... Nå. Ja, du er igennem. Nå, jeg er igennem. Du er lodret uenig, siger du. Ja. Ja. Jeg skulle lige slukke min radio. Jamen altså, det jeg ser som det store problem, det er jo sådan set det, som du sætter op, hvorhen at du sætter det hele op i lighed og ulighed. Det sætter du op som et økonomisk parameter. Altså det er det eneste, man måler ud på. Man måler også på for eksempel, altså når vi snakker social ulighed, så er det for eksempel også uddannelsesniveau. At man kan se, at dem med en kortere uddannelse for eksempel har en større dødelighed osv. Ja. Men altså når man kigger på, at folk de er lige eller ulige, alle mennesker er jo, der er jo nogen, der er lige. Vi alle sammen, vi opfører os på hver individuelle måde, og derfor så skaber vi nogle resultater og nogle positioner i vores liv, som gør, at vi er forskellige alle sammen. Ja, det er jo fuldstændig enig med dig i. Altså, og jeg er også fuldstændig enig i, at folk kan jo vælge som udgangspunkt, hvis alle havde de samme forudsætninger, så kan man jo vælge de samme veje, eller man kan vælge nogle andre veje. Problemet, synes jeg, er jo bare, at vi kan se, at med den her ulighed, der er i vores samfund, så kommer der også nogle større problemer. Men det er også fuldstændig korrekt, men altså i mine øjne, så drejer det sig om, hvorhen man ligesom sætter parametret for ulighed, fordi det lyder jo nogle gange som om, at det er dem, der egentlig fortæller folk, at de er
ulige eller mindre værd, fordi de er i lavt lønnede jobs, eller at de prioriterer deres liv på en anden måde. Men hele tiden så skal man måles op på den økonomiske resultat, fordi det er det eneste, det drejer sig om. Jeg vil jo mene, at der er en ulighed til den anden side, hvorhen at man også kan se på ulighed blandt hårdt arbejdende mennesker, som egentlig, lad os sige, nogen, der ligesom fungerer i den kapitalistiske verden, forsøger at skabe resultater. De er jo ulige på nogle, altså de går jo glip af nogle andre værdier her i livet, kan man sige. Og derfor så kan man jo godt tilgodese dem og sige, at de også er ulige i forhold til andre. Så i min optik skal man slet ikke sigte efter, at alle skal være så ultra lige. Man skal sigte efter den individuelle lykke, kan man sige, i stedet for at fortælle dem, at du er ikke lige så. Men Rasmus, jeg kan være meget enig med dig i, at vi skal snakke lykke, men hvis man sådan går ind og ser på de sådan hårde facts, eller de kolde tal, eller hvad nu vi kalder det, så kan vi for eksempel se, at restlevetiden for 30-årige, den er simpelthen lavere, jo lavere uddannelsesniveau du har. Mm. Og vi kan se, at der er en større dødelighed i befolkningen, jo større social ulighed der er. Vi kan se, at for eksempel svær overvægt, altså jo større ulighed der er, jo større overvægt er der. Vi kan se, at tandsundhed hos børn, jo større social ulighed der er, jo dårligere tandsundhed er der osv. Altså, der er utrolig mange steder, hvor det simpelthen spiller direkte ind. Vi kan også se, at der er en større ulighed i andelen af børn, der lever under fattigdomsgrænsen, for eksempel. Vi kan se, at der er en større ulighed i forhold til unge mennesker, der tager en ungdomsuddannelse. Der er en større ulighed i folk, der tager stoffer osv. osv. Og det er jo det, som bekymrer mig, fordi altså, frem til. Altså, vi startede med den her uligheds, altså, hvor det begyndte at gå skævt ifølge min optik der i midten af 90'erne, men vi lå stadigvæk på førstepladsen frem til nullerne, men siden nullerne, der er det altså virkelig gået kraftigt nedad, og det har jo nogle konsekvenser på den måde, vi lever på. Men alting har jo konsekvenser, men det, som jeg hører dig sige, det er jo ud fra nogle normer, som du sætter op, ud fra, hvordan du mener, et liv skal leves, og hvordan du mener, et godt liv skal leves. Fordi det lyder i mine ører, som om du forsøger at sige, at ja, nogen, der vælger at leve på en anderledes måde, end du gør, nogen, der vælger at prioritere god mad, prioritere druk, og hvad nu de har lyst til, jamen de er ulige i forhold til den norm, som du sætter op. I mig bekendt, så er Danmark et relativt frit land, og med mange gode muligheder, hvis man ellers forsøger at selv tage sit. Det, jeg egentlig vil frem til, det er, at ofte så tror jeg, at med den der pådutning til folk om, at de er ulige, eller de har valgt en forkert vej, så skader man dem mere, i stedet for bare at lade dem være i deres egen situation, og udvikle sig fra deres egen situation. Men prøv at høre, så du mener simpelthen, at man vælger at dø tidligt, for eksempel? Hvis du vælger at tage stoffer og drikke alkohol i stor stil, så er det jo et valg, som du egentlig har truffet. Men altså, det kan jo for eksempel også være på grund af hårdt arbejde, at man simpelthen er slidt mere ned. Altså, vi snakker også folk med kortere uddannelse. Altså, der er simpelthen forskel på, hvis du har en lang uddannelse og har en høj indkomst, jamen så lever du længere. Og det betyder jo ikke, at du ikke kan være super, super hårdt arbejdende, men det er jo bare synd for dig. Du dør desværre tidligere af nedslidning. Jamen, altså, det er jo sådan sandheden, den er. Det kan man jo næsten ikke være uenig i. Så det mener du ikke, at det er noget, vi skal. Altså, du har det. Du ser på det og siger, okay, jamen det er bare sådan, det er, så det er der ikke noget at gøre ved. Vi skal bare lade folk være i fred. Nej, altså, men jeg synes ikke, man skal. Igen, så skal man passe på med at fortælle folk, hvad der er rigtigt og forkert. Jamen, jeg fortæller ikke folk overhovedet, hvad der er rigtigt og forkert. Jeg kynisk konstaterer, at der er en kæmpe stor forskel. Jo kortere uddannelse, jo lavere indkomst, jo større social ulighed, og dermed for eksempel jo større ulighed i sundhedsvæsenet, som har en lang række effekter. Men hvad er din løsning så på det? Vil du så tvinge dem igennem en længere uddannelse? Nej, jeg vil da sørge for, at vi kommer tilbage på ligheden. Det vil sige, at der skal være mindre forskel på rig og fattig i Danmark. Og det kan man så diskutere, hvordan man gør. Der har jeg ikke fiks færdige løsninger. Jeg kan bare sige, at det er gået den forkerte vej. Ja.
Jeg tror stadigvæk på, der var en politiker, der ude at sige på et tidspunkt omkring det med åndelig fattighed. Fordi i Danmark kan man jo ikke decideret tale om reel fattigdom. Det kan man i min optik omkring, når man taler børn. Børn kan være fattige i Danmark, men voksne mennesker, der kan finde ud af at møde op på socialkontoret, de kan man ikke betegne som værende fattige. Så ja. Men jeg synes, det var meget interessant, det du gik i gang med åndelig fattigdom. Mm. Hvad mener du med det? Der mener jeg, at man har en optik. Ja, okay, ja, når jeg skulle lige sende min kæreste afsted. Jamen, der mener jeg, at man ikke formår selv at så føle sig tilstrækkelig, for eksempel. Og man ikke formår at så bære sig selv ud af den situation. Og det hjælper ikke noget, altså, man ser jo, det hjælper jo ikke noget at give folk flere penge. Hvis man taler om børn, der er fattige i Danmark, jamen, så tænker man, så skal forældrene have nogle flere penge. Og hvad sker der så? Jamen, så har de råd til flere cigaretter og større fladskærms-tv. Det går aldrig videre til børn. Er det ikke dig, der pådytter folk nogle ting nu? Jeg synes, du pådytter langt højere grad nogle ting nu, kan jeg høre, end jeg gør. Jeg overgeneraliserer. Det skal da ikke være nogen hemmelighed. Altså, jeg sidder jo ikke inde med nogle individuelle sager, så derfor så er det bare en ren generalisering. At penge hjælper sjældent i et rigt land. Altså lige præcis på, hvis vi nu tager børnefattigdom, altså det ved vi jo, at det har en kæmpe konsekvens for de børn, der vokser op, hvis de er det, der hedder fattige, de lever under fattigdomsgrænsen. Det betyder, at de for eksempel ikke kan deltage i de samme sportsarrangementer som deres jævnaldrende, eller købe den samme gave til børnefødselsdagen, eller samme værdi osv. Og vi ved, at de her børn føler sig marginaliseret. Og risikoen for, at de her børn vokser op, og fortsat vil føle sig marginaliseret, er meget, meget, meget større, end hvis man vokser op og har et normalt, kan man sige, indkomst, eller lever i en familie, der er sundere og raske og har arbejde begge to, for eksempel. Altså det vil jo alt andet end, det vil jo give nogle børn, som føler sig med et større selvværd, ikke også, at vokser op og bliver mere selvstændige, og ja, får helt klart en bedre opvækst, i og med, at de ikke føler sig marginaliseret. Men tilbage til det med, hvorhen at det kommer fra. Vil det hjælpe at give de forældre, som ikke har råd til idrætsaktiviteter, og hvad nu børnene skal gå til, vil det hjælpe dem, vil det hjælpe børnene at give dem ekstra penge? Ja, det vil det da i høj grad. Okay. En til en. Så hvis du giver en fattig familie 1.000 kroner mere, så får barnet 1.000 kroner mere. Nej, sådan fungerer det forhåbentlig ikke, fordi forældrene bestemmer jo ligesom, hvad penge skal bruges på, så de skal ikke give sammen 1.000 kroner til barnet. Nej, men det at du har en familie, der kan få tingene til at hænge sammen. Altså, vi har jo aldrig set andelen af julehjælp være større end i år. Nej, er jo store problemer med fattige familier derude, som ikke kan få tingene til at hænge sammen. Også hvis du er eneforsørger, for eksempel. Hvis du er en enlig far eller en enlig mor, ikke? Hvor meget får en enlig forsørger? Ja, men det er de niveauer, der er diskuteret. Det du skal holde det op imod, det er, hvor dyrt det er at leve i vores samfund osv. Og det, som jeg synes er bekymrende, og som jeg egentlig gerne vil tilbage til, det er hele diskussionen i forhold til stigende ulighed. Fordi vi kan se, at stigende ulighed har store konsekvenser. Og så kan vi sagtens begynde at diskutere lønniveauer, og vi kan begynde at diskutere skat. Vi er jo selvfølgelig nødt til at skrue på forskellige parametre for at komme tilbage til den lighed, som jeg mener er optimal. Altså, jeg kan fortælle dig et helt konkret eksempel. Det var, nu har jeg jo på et tidspunkt været med til at stifte Alternativet, og gik så og samlede underskrifter ind. Og så var jeg i en større jysk provinsby, og gik og samlede underskrifter ind, og så kom der fire unge gutter op til mig, og de har været lige starten af 20'erne alle sammen, og pæredanske, lyshårede og blå øjne, og der var ikke, de var fra den pågældende by, og det har deres forældre i generationer også været. Og de kom hen til mig, og så sagde de, og nu kan jeg næsten, jeg vil ikke gengive alle de skældsord, de sagde, det vil jeg faktisk ikke gøre her i radioen, men på et meget, meget kontant sprog, vil jeg kalde det, der fortalte de mig, at de skulle i hvert fald ikke skrive under på noget som helst, der havde noget som helst med Christiansborg eller politikere eller noget som helst at gøre. Og så tog jeg selvfølgelig en snak med dem, og så spurgte jeg, jamen, det er selvfølgelig helt okay, men hvorfor er I så, I lyder meget bitre? Ja, men de føler sig fuldstændig uden for samfundet, og de vidste bare, at de ville aldrig nogensinde få en chance, og derfor gad de overhovedet ikke at deltage i noget som helst former for demokrati, og de ville aldrig stemme. Og det er jo det, som jeg er bekymret for, det er i virkeligheden, at vi ser tilstande, hvor folk melder sig ud af vores samfund og kalder sig, eller hvad hedder det, og lige præcis ikke vil deltage i vores demokrati. Fordi så får vi en
så risikerer vi at få en stor splittelse af Danmark. Ja. Som man kan se i andre lande i øjeblikket, ikke? Mm-hmm. Jamen, det kan vi da blive voldsomt meget enige om. Men altså, man kunne jo også se det fra den anden side og sige, hvad er det, der bliver gjort galt, siden de børn, de føler sig så altså, marginaliseret, som du selv siger. Hvorfor følte de sig sådan? Kom de ind på det? Jamen, det er jo, fordi de vokser op i nogle familier. Ja, det kom vi ind på, men ja. Uden at blive alt for personlige i forhold til dem, ikke? Så jamen, de er jo vokset op i nogle familier, hvor hverken far eller mor havde job og så videre, og boede i den dårlige del af byen og alt det der, ikke? Og det er jo det, vi er nødt til. Altså, vi er så rigtigt land, at det bliver vi nødt til at hjælpe med, synes jeg. Ja. Okay, Rasmus, men tak, fordi du ringede ind, og jeg vil tage det med åndelig fattigdom med videre i programmet. Det synes jeg jo også er rigtig spændende, og det tror jeg i hvert fald lige så vel kan finde sted på den højere som den lavere hylde. Det vil jeg give dig ret i. Det er godt. Tak, fordi du ringede ind. Selv tak. Det er godt, du. Hej. Og det var Rasmus, der ringede ind og var meget uenig med i min påstand om, at jeg synes, at uligheden i Danmark er blevet alt for stor. Og i virkeligheden sagde Rasmus vel, at det, der er vigtigt, det er, at folk de må bare de må gøre, hvad de vil, og det er et frit land osv. Og så kom han ind på åndelig fattigdom. Og det er jo altid svært at definere, hvad åndelig fattigdom er, men jeg er jo enig med ham i, at det er jo også et element. Men det er ikke lige den ulighed, jeg gerne vil diskutere i dag. Jeg vil gerne diskutere i dag, at jeg synes, at uligheden i Danmark er blevet alt for stor. Så ring ind, hvis du er enig, på 50 24 50 14. Og det har vi en ny lytter, der har gjort. Velkommen til. Ja, hej, jeg hedder Ulrik Svendholm. Hej, Ulrik. Hej. Jeg ringer, fordi jeg mener, at der er uligheder, og det er det, der er ganske normalt. At du siger, at der er uligheder, og det er ganske normalt, siger du? Ja. Ja, men synes du så ikke, det er et problem, at den er steget? Eller det synes du heller ikke er unormalt? Nej, overhovedet ikke. Altså, afrikanerne har altid været undermennesker, og sådan fortsætter vi bare med at have det. Sagde du, at afrikanere har altid været undermennesker? Ja, det sagde jeg. Okay, men hvad har... Altså, det synes jeg, der er en helt vild ting at sige her i radioen. Det omhandler faktisk kun somalier. Og det omkaldte hun somalier. Men prøv at høre her, det synes jeg sådan set ikke, jeg vil lægge øre til her i radioen. Det synes jeg er helt vildt problematisk. Og når jeg snakker ulighed i Danmark, så er det alle, som har en lavere indkomst og er udsat for større social ulighed. Og det kan omhandle mange mennesker her i Danmark. Du kan da se i nyhederne, at der står, at det er dem, der smitter os med corona. Wow. Det er dem, der fører smittekæden. Ulrik Svaneholm, jeg synes, du skal sætte dig ind i dit lønkammer, og så skal du tænke lidt over, hvordan du taler om andre mennesker. Og så skal du få alvorligt overveje, om hvordan vil du have det, hvis der er nogen, der taler sådan om dig? Altså, jeg er uddannet politibetjent, så... Det synes jeg lyder imponerende. Så håber jeg, at du er i stand til at behandle alle dem, du har i din varetægt på fine og lige vilkår. Det her, det synes jeg ikke lige er noget ros til dig. Det må jeg sige. Ved du hvad, Ulrik, tak for i dag. Og det var Ulrik Svaneholm, som havde nogle synspunkter, jeg simpelthen ikke synes hører til i en radio. Jeg synes, det er problematisk, at vi skal være udsat for, at folk kommer med den slags udtalelser. Det må jeg sige. Jeg vil rigtig gerne diskutere ulighed i Danmark. Og ulighed i Danmark, det foregår blandt alle befolkningsgrupper i Danmark. Det tror jeg, jeg vil gerne understrege. Men ring ind, hvis jeg tager fejl, på 50 24 50 14, og vi har en ny lytter med. Velkommen til. Dag, taler med Patrick Fischer. Hej, Patrick. Hej. Jamen, jeg vil jo prøve. Jeg er sådan faktisk en af dem, som måske har prøvet at vokse op med forældre, sådan, der ikke rigtig har noget. Sådan. Jeg er faktisk også lidt uenig i det, du siger, selvom jeg er vokset op sådan. Fordi jeg synes, man skal lave et andet perspektiv, det er, man skal kigge på, hvorfor er det, når man snakker børnefattigdom eller ulighed, hvad er det, der gør det uligheden? Og der er jo, jeg kan kun tale for dem, jeg ser, når man kigger, så kigger jeg rigtig meget på, jamen, der er også nogle af de her mennesker, som træffer nogle beslutninger selv, som gør, at de sidder i den enkelte situation. Fejlhuskøb, får ikke betalt deres regninger, tager for mange lån. Og det samme gælder egentlig, når jeg synes, man kigger på børnefattigdom. Så synes jeg også, man skal kigge på, hvad
Og der skal man måske, hvis man skal til at rette op på det i min verden, jamen, så skal man jo til fra staten at kigge på at disponere lidt mere over de her mennesker, som i min verden prioriterer forkert. Og hvad mener du med disponere, at staten skal disponere jamen, mere over de her mennesker? Jeg bare skal bare forstå, hvad du siger. Jamen, så mener jeg faktisk, at så skal vi jo til at kigge på, er det fordi, at er det fordi, at mor og far ryger pengene op? Er det fordi, at de har taget så mange lån, at nu sidder de og har ikke en krone, og alt vælger mørne på dem? Og så må vi, så skal vi jo hjælpe dem med at prioritere, så de kan få. Sidder de i en husleje, som er helt urimelig? Jeg har selv været i en bilulykke, og har været nede og skrabet bunden, har en datter. Jeg stoppede med at ryge, jeg prioriterede en masse ting om, så hun kunne gå til ridning og have det godt, og ikke mangle noget. Og det synes jeg jo er den rigtige måde at gøre det på, men det er bare ikke den måde. Når jeg kigger i de her lavgrupper, du siger det selv, de har en overrepræsentation af alt fedme og så videre, jamen det er jo ikke, det er bare fordi, man prioriterer ikke de her ting. Det er jo faktuelt også. Hvis man skal vende den om og så sige, hvis vi kigger, så er det jo også lavlønsgrupperne, der ryger mest, der drikker mest. Så der bliver prioriteret nogle andre ting i forhold til dem, der sidder helt om. Og derfor så er jeg egentlig, jamen så kan man begynde at diskutere, at det statens opgave skal hjælpe de her mennesker. Med at disponere, så de her børn ikke kommer til at vokse op i fattigdom. Mm. Blandt andet dem, du lige nævnte her med de her unge mennesker, som havde følt sig helt uden for mor og far havde ingen job. Det er jo sådan en helt anden diskussion, det er statens opgave. Men ellers så kan jeg ikke se, at ulighed er jo også en sund ting. Det er jo tegn på, hvor samfundet er i vækst. Det er samme tegn på, at der er nogle mennesker, der skaber noget. Mm. Men ja, i virkeligheden, altså jeg synes i virkeligheden, du siger lidt to ting, ikke? Du siger, at der er også noget, altså sådan som jeg hører dig, så siger du, der er noget individansvar i det. Det er og det er det, du selv, ligesom du har formået at lægge dit liv om og holde op med at ryge og så videre, så du har råd til, at din datter gik til, eller går til ridning, ikke? Og det vil jeg jo bare sige, fedt, godt gået, og det er super flot. Men det er jo ikke nødvendigvis alle, der er lige så stærke som dig, og så hører jeg egentlig, du siger, at så kan det være statens opgave at hjælpe de her mennesker. Ja, men ikke med, ja, det er det, men jeg mener ikke med penge. Det, der er mit problem, det er, at løsningen er altid flere penge. Og det ser jeg ikke som en løsning. Jeg ser ikke nødvendigvis, at mennesker skal have flere penge. Jeg har nogen, min datter bor hos mig, ikke, og har fast, og jeg har sgu ikke manglet noget, da jeg var enlig forsørger. Det indrømmer jeg sgu gerne. Det er hårdt, og man skal prioritere om, men jeg har ikke levet på en sten. Jeg har ikke været fattig på noget tidspunkt, og det er hun heller ikke. Og derfor så tænker jeg jo, det er ikke nødvendigvis med penge, så skal vi ind og kigge på og hjælpe de her mennesker på en helt anden måde. Og det erkender jeg, at det skal man. Det er et samfundspligt at hjælpe de her mennesker, men det er på en anden måde. Og så er spørgsmålet også, vil de have hjælp? Men så skal jeg lige høre, fordi det er jo super interessant. Du siger, du mener ikke penge er løsningen, men man har en samfundsforpligtelse til at hjælpe dem. Ja. Hvordan kunne man for eksempel hjælpe dem? Kan du give nogle konkrete eksempler? Jamen, et konkret eksempel kan jo være, at hvis vi sidder og vi snakker om børn, der lever under fattigdomsgrænsen, så mener jeg faktisk, at vi som stat godt kunne gå ind og disponere over de her forældres penge. Hjælpe de her børn til, at de faktisk godt kan. Det synes jeg jo var en løsning, at man begynder at kigge på og sige, jamen de her mennesker, hvis de ikke kan, og det er jo igen spørgsmål om en konkret vurdering, som man både gør, når man kigger på børn, der ikke kan være hjemme, altså at man som kommune kigger på, kan de her mennesker rent faktisk finde ud af at prioritere deres penge, så deres børn kan få det, de skal have. Og det synes jeg faktisk ville være en super interessant. Og når man så har kigget på det og sagt, der er ikke mere her, man kan gøre, så kan man begynde at kigge på, hvad kan vi så gøre nu? Men jeg tænker faktisk, at vi skal have lært de her mennesker, hvordan man prioriterer. Fordi jeg synes, det er et spørgsmål om prioritering. Ja, og hvis vi så lige bringer den videre, Patrick, fordi hvis vi lige holder fat i det, du siger der, ikke? Du siger så, jamen, sådan som jeg hører dig, så siger du, okay, vi har så en familie her, som simpelthen ikke evner at prioritere, det vil sige, at de har ikke råd til overhovedet noget i forhold til deres børn, og de her børn vokser så op i fattigdom. Der siger du så, okay, staten går ind og i virkeligheden overtager administrationen af den her familie, og hvad skal man sige, styrer faren og morens økonomi. Ja. Det vi jo ved med børn, ikke? Det er, at de ser jo de voksne, der er i deres liv, som rollemodeller. Ja. Og der er det bare, jeg tænker på. Sådan et barn, hvor staten er gået ind og overtaget fuldstændig administration af forældrene, og nu forudsætter jeg lige, at der ikke, hvad skal man sige, foregår noget rigtig, rigtig skidt i den her familie. Jeg foregår, det er sådan set en almindelig familie, men de kan bare overhovedet ikke finde ud af at styre deres økonomi, for eksempel.
Så tænker jeg jo, at de her børn formår ikke at få de her rollemodeller at se op til, fordi de ser jo ikke far og mor styre tingene selv. Vel, de ser faren og moren blive sat under administration. Og det må jeg sige, det er jo, altså hvis jeg sådan skal være lidt nu, ja, det er jo noget af det, jeg egentlig synes er gået galt i vores socialpolitik i rigtig, rigtig mange år. Det er jo i virkeligheden, at man har sat folk under administration og frataget dem deres eget ansvar for deres eget liv. Og det tror jeg ikke medfører noget godt. Men bliver de gode rollemodeller, de her forældre alligevel, det kan vi jo så diskutere. Det kan vi roligt diskutere, det er enig med dig. Det er jo så det næste, fordi det synes jeg jo egentlig ikke. Så kan man begynde at snakke om, at sådan noget som økonomi burde være et skolefag, som man lærte det andre steder. Man så rollemodellerne nogle andre steder. Det er jo sådan helt andet, men det er sådan et større billede. Mm. Men der vil man jo også kunne hjælpe. Altså det er jo også, men de her forældre ser jeg sådan set ikke som en rollemodel alligevel, hvis de ikke kan styre noget. Og hvis man ser den sociale tendens, så er det jo også, at børnene kommer ud, som du siger, på den anden side står, ligesom de her tre unge mennesker, de har ikke set andet end mor og far havde ikke noget job, de har ikke noget økonomi, de kan ikke selv styre det, og de får også selv svært ved at styre det, for mor og faren kan alligevel ikke lære dem at styre deres økonomi, for de kan ikke selv finde ud af det. Så de havner faktisk lidt i det samme sociale problem, for de har ikke lært andet. Så de kommer til at tage den med, og det er jo egentlig, jeg synes faktisk, det er mere synd for de her børn. Ja, det vi så lige skal huske på, det er, at de der ydelser er ekstremt små, ikke? Og nu vil jeg helst ikke ind i en debat om, hvor store de er, hvis man giver 10 kroner ekstra og sådan noget. Vi ved bare, at det er rigtig, rigtig svært for rigtig mange familier at få det til at hænge sammen. Blandt andet enlige forsørgere, ikke? Og når vi kan se på den her julehjælp, der var her i år, ikke? At der er virkelig nogen, der er nede og skrabe bunden. Og det kommer jo an på, hvor dyrt sidder folk i deres bolig, og altså, der er jo mange individuelle vilkår, der også gør sig gældende. Altså det, jeg synes er problematisk i alt det her, fordi jeg kan... På en eller anden måde, så er det meget let at være enig med dig. Jeg synes bare, at grunden til, at jeg ikke er det, det er, når jeg kan se alle de her afledte effekter af, hvad det egentlig betyder, at der er stor ulighed, eller at uligheden er vokset i Danmark. Man kan se det på for eksempel den sundhedsmæssige ulighed. Og det, jeg er bange for, hvis vi lader det køre, altså lige nu kan man sige, at vi er stadigvæk forholdsvis lige i Danmark sammenlignet med rigtig mange andre lande, ikke? Men, ja. men problemet er, hvis vi lader det køre, så er jeg i virkeligheden bange for, at vi får flere unge mennesker, som dem, jeg så mødte på den pågældende gade i den her mellemstore provinsby, som føler sig uden for samfundet. Og hvad er det så, der sker med dem? Jamen, de gider ikke tage del i demokratiet. De gider ikke tage del i samtalen, som alle vi andre udfører. Blandt andet du og jeg nu her i den her på den her radiostation, ikke? Det er også et problem, som man skal til livs på en eller anden måde. Det erkender jeg. Jeg erkender også, at det er et problem, at jeg har altid sagt, at der fandtes ikke fattige i Danmark. Det holder jeg også lidt på. Lidt ligesom han sagde, det er en åndelig fattigdom. Altså, har du råd til en bolig, har du råd til mad, så er du ikke fattig. Men jeg vil godt erkende den del med børn, der kommer til at vokse op og ikke rigtig have ikke råd til sport. Det synes jeg faktisk er rigtig trist. Men jeg tænker faktisk også, at en løsning ville jo være, at man gav de her mennesker et alternativ. At man havde en mulighed for at sige, ved du hvad, at der var nogen, der kiggede igennem og sagde, jamen, jeg kan huske historien, det er den bedste historie, jeg sådan lige kan, om hende er Karina, som Özlem Cekic bragte op, hvor man faktisk så, hun havde faktisk utrolig mange penge til sig selv i forhold til, hvad alle mulige andre her, hun følte sig fattig, og havde 5.600 til sig selv, og alt var betalt, og det galt både et lån, det galt sine cigaretter og en halvdyr bolig. Så nogle gange så er det også et spørgsmål om, hvem man kigger på. Og det her, der synes jeg også, at de her mennesker, nogle mennesker skal lære, jamen, du er reelt ikke fattig. Det kan godt være, det er hårdt lige nu, men fattig er du ikke. Og så skal man kigge på dem, som er fattige, og se, jamen, kunne man... jeg tror, nu bor jeg i Sønderjylland. Hernede, der kan vi finde meget billige boliger. Men i København er det noget andet, hvor man så skal kigge på, jamen, hvad er det altså? Nu snakker man altså om billige boliger, men der skal være noget til de her mennesker, hvor de også kan være. Det er jo sådan nogle ting, som jeg synes er en statslig opgave at sørge for, at jamen, der er nogle boliger, som folk har råd til, når man ikke er i arbejde, altså, hvor som er ordentligt fornuftig i stand, hvor man ikke bor i et hul. Jeg beklager, men når folk siger til mig, at de ryger, kalder sig fattig, jeg indevender sig i mit hoved, fordi rygning for mig er en luksusting. Det har det altid været. Det er ikke noget, og det, jeg mener slet ikke, det er en ret, du har, hvis du er ledig, at du skal kunne have råd til 2.000 kroner til cigaretter, eller 1.500, det er simpelthen ikke en ret. Og jeg bliver også stødt, når nogen siger til mig, mine børn har ikke råd til sporten,
men jeg har råd til at ryge for 1000 kroner. Det er simpelthen et voksen menneskes medansvar, og der skal vi også som samfund forklare sådan et menneske. Ved du hvad, hvis du ryger for 1000 kroner, så kan du ikke være bekendt. Det er dit ansvar over for dine børn. Det er ikke samfundets ansvar. Det er det individets ansvar at sørge for. Og samfundets ansvar at forklare. Det er altså din fejl. Det er dig, der ryger. Det er din prioritering. Eller det er dig, der køber fastfood for 1500 kroner i måneden. Der har man et medansvar. Og det tror jeg, hvis man går mange af de her menneskers økonomi, så vil man se nogle steder, hvor man vil sidde og tænke, det giver ingen mening, det her. Og det kan godt være, at man er svag i øjeblikket, men så må vi støtte op på andre måder. Så må vi hjælpe de her mennesker med at forklare dem, du er nødt til at stoppe med at ryge. Du kan ikke kalde dig fattig, hvis du ryger. Det fungerer ikke sådan. Det er ikke i mit hoved. Der skal man kunne noget andet. Patrick, jeg synes, du har nogle super interessante synspunkter, og det, du siger der, det vil jeg jo nærmest ikke turde sige i radioen, det kan jeg da godt sige dig, fordi nu havde jeg et program om rygning her for ikke så lang tid siden, hvor jeg foreslog, at man skulle sætte prisen op på cigaretter, lige præcis for, at unge mennesker skulle holde op med det, og der blev det næsten af nogle lytter betegnet som menneskeret at ryge, ikke? Men det, som jeg så ved er svært, ikke? Det er jo, at hvis du først er derude, hvor tingene er rigtig svære, så er det også super, super svært at aflægge sig sådan en last, for eksempel. Og så er det også super svært, måske, hvis man aldrig har lært at lave mad, og lave mad af sunde råvarer, for eksempel gå ned i supermarkedet og købe grøntsager, rødfrugter osv., ikke, som man virkelig kan lave noget god mad af. Men hvis man aldrig har lært det, jamen, så er det måske bare meget, meget nemmere at gå hen og købe fastfood. Og det har jo rigtig mange sideeffekter af det, fordi jamen, det er også super fedende, og så får folk et dårligt helbred og så videre. Så jeg er jo enig med dig i, at så skal vi sætte ind på andre områder. Det er jeg fuldstændig enig med dig i. Og jeg tror også, hvis jeg snakker om, altså, så vil jeg også føle, altså, jeg vil føle som samfundsborger, hvis det var her, man hjalp. De her mennesker blev tilbudt. Det kan være frivilligt på kommunen. Det ved jeg, at nogle kommuner har simpelthen et økonomitjek, hvor man simpelthen går ned og får tjekket, for hjælp til at optimere. Så siger man, jamen her kan du optimere. Okay, jamen, hvad så nu? Jamen, det her rygestop, jamen, det bliver man tilbudt. Man hjælper de her mennesker. Der er måske en endda, der lige støtter ekstra godt på. Man sørger for, at de her mennesker kommer ud og lærer at lave noget mad. Så jeg vil følge mine penge som samfundsborger var givet bedre ud, fordi de her mennesker har lært noget andet nu. De lærer lige pludselig at få et andet syn. Og hvis man ikke vil det, så er det igen sådan lidt, så har jeg lidt svært ved at sige, hvordan skal jeg så hjælpe dig, hvis du ikke vil noget andet? Mm. Hvis du ikke vil hjælpe dig selv op fra hullet, så er det lidt svært. Yes, vil du være, Patrick, tusind tak, fordi du ringede ind og var med til at nuancere debatten. Rigtig dejligt at snakke med dig. Kan du have en fortsat god dag? Tak lige måde. Tak skal du have. Og det var Patrick, der ringede ind og havde selv ligesom omlagt sit liv i forhold til at holde op med at ryge, og blandt andet derigennem fået flere penge og kunne sende sin datter til ridning. Og så snakkede vi om det med, jamen, hvad er løsningerne egentlig? Det er ikke nødvendigvis løsningen altid at sende flere penge, som Patrick sagde. Jeg synes bare, det er vigtigt, at vi ligesom... Jeg tror, det er vigtigt, eller for mig er det vigtigt, at vi... Altså, jeg er jo helt enig, jeg kan også se på Facebook, at der er rigtig mange, der skriver ind, jamen, jeg... For eksempel en Jane Eskelsen skriver, jeg stod som enlig forsørger til et blæbarn og var under uddannelse. Først, jeg havde en udmærket økonomi, og vi manglede så absolut ingenting. Jeg læste til social- og sundhedshjælp, så det er absolut ikke meget, jeg fik i løn under uddannelsen, men som skrevet manglede min søn og jeg intet. Altså, jeg kan jo kun være super, super glad, og når jeg hører de her historier, og jeg ved, at der er rigtig, rigtig mange mennesker, der knokler derude lige præcis for at få tingene til at hænge sammen. Ikke desto mindre, så er der en ulighed, som har nogle konsekvenser, som man kan sige, samfundet også ender med at betale for. Altså, vi kommer jo som samfund til at betale for, at folk bliver mere syge og har større risiko, for eksempel for lungekræft, brystkræft osv., hvis der er social ulighed. Jeg har et klip her med lægen Peter Geisling, jeg lige synes, vi skal høre, omkring sundhed og hvilke komplikationer uligheden kan have.
Men det vi har her, det er middellevetiden i Danmark. Det I kan se, det er mænds middellevetid. Den er steget og steget og steget. Kvinders middellevetid er også steget og steget. Kvinder lever i gennemsnit 4 år længere, end vi mænd gør. Faktisk er vi i gennemsnit blevet næsten 40 år ældre på 150 år i Danmark. Og det lyder meget godt. Men prøv så lige at se de tal, jeg har taget med nu her. For nu sammenligner jeg vores middellevetid med 20 meget ressourcestærke lande, som vi er vant til at sammenligne os med i Danmark. Og der kan I se, at i 1950'erne, der lå vi danske mænd og kvinder på fjerdepladsen. Der var vi dem, der levede fjerde længst. Så går vi frem til 70'erne. Nu ryger danske mænd ned på 6. pladsen. Kvinder ryger ned på 7. pladsen. I 80'erne er danske mænd nu røget ned på 11. pladsen, og kvinder ligger på 16. pladsen. Og det er altså de samme 20 lande, vi sammenligner os med. Og de allerseneste data, jeg kunne få fat i, der er danske mænd røget ned på 17. pladsen, og kvinder ligger nu på 19. pladsen, kun overgået af amerikanske kvinder. Så man kan sige, ja, vi er blevet ældre og ældre, men vi sakker bag ud af en eller anden grund. Og hvis man ser på Danmarkskortet, skal vi så ikke starte i dagens anledning, skal vi ikke starte med Aalborg? Aalborg ligger faktisk sådan midt i statistikken, når det handler om landet. Favrskov, Sønderborg er rigtig gode, der lever man længe, og det gør man også nord for København. Kan man se på kurven, der kommer her. Grafikken ikke. Nord for København, kommunerne der lever rigtig længe. Der, hvor det ikke går så godt, det er så i det indre København. Og det er også i nogle af de kommuner, der ligger lige syd for København, altså Høje Taastrup og Ishøj. Og der, hvor man også ser, at man ikke lever så længe i Danmark, det er Vestjylland, det er Odsherred, det er hele vejen ned langs Vestjylland, og så er det Lolland Falster. Det var Peter Geisling, der fortalte det der med, at vi sakker bagud levealder, og det følger så det med, at uligheden bliver større og større. Så det, jeg gerne vil diskutere i dag, det er, at jeg synes, at uligheden i Danmark er blevet for stor. Så er der en kommentar på Facebook, der skriver, bekæmp dog fattigdom og ikke rigdom. Det er en Jacob Mørk, og Jacob Mørk siger også, at ulighed er et problem, hvis alle havde 10 millioner, og nogen havde 100 milliarder. Vi skal, altså, det ved jeg faktisk ikke, om det var, men altså, nu er realiteten jo ikke, at nogen har 10 millioner. Så kan jeg også se, at der er nogen, der er rigtig sure på mig, fordi jeg smed ham. Jeg kan ikke engang huske, om jeg fik noteret hans navn. Jo, Ulrik Svaneholm, som sagde nogle meget grimme ting om andre mennesker. Jeg vil bare sige, at det her det er et radioprogram, hvor man taler ordentligt til hinanden. Og jeg synes ikke, man taler ordentligt til hinanden, når man hænger enkeltgrupper ud på den måde. Og det synes jeg ikke hører til her i radioprogrammet. Jeg synes faktisk heller ikke, det hører til på kommentarerne i Facebook. Jeg vil rigtig gerne anmode om, at I skriver pænt og ordentligt. Jeg synes, jeg forsøger at tale pænt og ordentligt til jer. Og nogle af jer, der er rigtig, rigtig uenige, og som taler rigtig, rigtig grimt til mig inde på Facebook, jeg synes bare, I skal ringe op, så kan vi tage en snak om det. Fordi der må være en eller anden grund til, at I kommer sådan op i det røde felt. Jeg synes jo, det fantastiske ved det her radioprogram, det er faktisk, at os, der er uenige, vi kan snakke sammen. Og I er også meget velkommen til at skrive direkte til mig på Facebook og foreslå mig emner, som I synes, vi skal tage op. Så tager vi gerne det op. Og der er også rigtig mange af jer, der synes, at jeg taler som om, at jeg var meget, meget politisk, og jeg vil gerne gentage endnu en gang, at jeg er fuldstændig partiløs, og det er lidt sjovt, og hvis vi lige skal inddrage feminisme nu, at jeg får rigtig, rigtig, rigtig mange grimme kommentarer om, at jeg har politiske holdninger, og det gør min medvært Steffen Larsen sjovt nok ikke, trods det, at han er medlem af Liberal Alliance og ovenikøbet stiller op for dem. Så jeg synes, at jer lyttere, som ikke synes, I skal ringe ind, men synes, I skal svine mig til på Facebook. Jeg synes sådan set, I skal tage telefonen, og så ringe ind, og så får vi en snak. Men jeg forlanger, at vi snakker ordentligt sammen. Det synes jeg, det her program fortjener. Jeg tror, vi har en ny lytter med. Velkommen til dig efter den her opsang, som lige blev givet helt generelt. Den hørte jeg jo så ikke hele opsangen. Nå, okay, det er godt. Jeg har hørt starten på den, og jeg synes, den er helt berettiget. Nå, tak skal du have. Med ham. Tidligere jo, som var rendyrket racist. Det var ikke rart at høre på. Godt, men tak skal du have. Hvad hedder du, og hvad er det, du gerne vil sige i dag? Jeg hedder Jakob, og jeg synes jo, du tager fejl ved at have et for ensidigt fokus på ulighed. At stige sig blind på ulighed, det synes jeg er en grundlæggende fejl. Hvis der er nogle problemer, så omhandler problemerne fattigdom. Og for at bruge et andet ord for armelse, det er, når folk bliver så fattige, så meget uden midler, at de ikke er i stand til at arbejde, de er ikke i stand til at tage sig af sig selv, de er ikke i stand til at sørge for sig selv og for deres familie og,
og få fremdrift. Men tager man ulighed, så ligger der i det en eller anden forudsætning om, at der skal tages fra de rige, og der skal gives til de fattige. Altså det er sådan en socialistisk tilgang, hvor der skal omfordeles. Og tager man den logik i den sådan grundlogik, så vil du forbedre de fattiges leveår ved at reducere de riges, eller hvordan er det? Og nu havde du lige Peter Geisling igennem, altså hans grundbudskab, eller den optagelse, det var jo, at levealderen er steget, at folk har fået det bedre gennem årene. Så hvis du tager det sådan overordnet, er det jo blevet forbedret. Og det, der så er en stigende ulighed på det seneste, har jo ikke reduceret dødeligheden, har jo ikke gjort problemerne større. Så det er jo ikke uligheden, der skaber problemerne. Det er fattigdom, og vi skal jo hele tiden hjælpe dem, som er mindre beledende, med at blive stærkere, med at holde op med at ryge, med at tage sig deres familie, ved at være opmærksom på, at sport er sund, sport er godt, det er godt at komme ud og bevæge sig, det er godt at udvikle sig. Så grundlæggende, så synes jeg, det er et forfejlet fokus på lighed, ulighed. Hvis der er for meget fokus på det, så får man fokus væk fra det, der er det vigtigste, som jo er at understøtte og hjælpe dem, som gerne vil hjælpe, så dem, som skal kunne komme videre i forhold til at være i en fattig situation. Men Jacob, tak for de ord. Ja, noget af det, du siger, for eksempel det, som Peter Geisling siger, ikke? At det er jo rigtigt, at den samlede levealder, eller at levealderen er steget inden for de sidste 40 år. Problemet er, at lige nu sakker vi bagud i forhold til de lande, vi sammenligner os med. Og det kan man selvfølgelig være ligeglad med at sige, om vi lever længe nok, men når du så går ind og ser på for eksempel de konkrete livstal, altså så kan man bare se, at folk som har en social ulighed, de lever decideret kortere end folk med en høj uddannelse, for eksempel. Det synes jeg, der er bekymrende. Det tyder jo på, at de har nogle levevilkår, som er dårligere end hvad de burde være i et velstandsland som Danmark. Men det, at Peter Geisen siger, at vi sakker bagud i forhold til andre lande, det kan du, så sætter du årsagssammenhæng mellem det og så ulighed. Hvordan kan du gøre det? Det siger Peter Geisling ikke. Han siger, at vi sakker bagud. Det kunne have været vores dårlige kræftpolitik, som jeg forstår er blevet bedre kræftbehandling. Det kan være, at vi ikke gør nok i forhold til rygning. Vi skal hæve priserne og sådan. Men det er jo ikke ulighed som sådan. Du sender ulighed som årsagsforklaring på det. Og det er det, der ikke hænger sammen, hvis du spørger mig. Ja, nu jeg, altså der er grunden til, at jeg sådan lige snakker om det. Det er, fordi jeg er inde på Sundhedsstyrelsens rapport, som omhandler social ulighed, sundhed og sygdom, og det er udviklingen i Danmark 2010-2017. Ikke? Og fra 2010 til 2017, der startede de med at beskrive, at indkomstuligheden mellem personerne er steget, og det vil sige, at indkomstuligheden er vokset i perioden 2020-2018, og det er det, de kalder den sociale ulighed. Og så er det, de gennemgår simpelthen, altså stort set alle, og det er nok overdrevet, ikke? Men de gennemgår virkelig, virkelig mange ting i forhold til restlevetid, dødelighed, dødsfødsler, dødelighed for børn under 5 år, selvvurderet helbred, funktionsevne, mobilitet osv. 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 Altså amning, tandsundhed hos børn, overvægt osv. Og alt det der kan de simpelthen se, at der, hvor der er stor grad af social ulighed, så på langt de fleste af dem, så medfører det en øget andel af den pågældende, nu ved jeg ikke, om jeg skal kalde det lidelse, eller hvad jeg skal, men altså det pågældende emne, ikke? Ja. Og det vil sige, at der er altså en sammenhæng. Men det vil jeg gerne acceptere, altså, at du, hvad hedder Jeff Bezos, Rolling Stones rockstjerne, du kan få udskiftet din blod en gang om året, fordi det viser sig at være sundt. Du kan have verdens doktor, men så lever du længere. Men det, at der er nogen, som er rige og så lever længere og kan få personal coaches og kan få alt muligt i forhold til at forlænge deres leveår, det er jo ikke ensbetydende med, at andre får reduceret. Nej, men vi snakker ikke om de der ekstremer. Altså, vi snakker nu, nu skal jeg ikke kunne sige, jeg ved ikke, hvad din baggrund er, men jeg kan sige, så kan jeg tale for sådan en som mig selv, som har en høj uddannelse og nogenlunde middelindkomst. Jeg vil helt klart bonge ud til at leve længere, for eksempel, og leve sundere, ikke? Men det gør jo ikke, at dem, som er mindre bemidlet, lever kortere, fordi du lever længere og sundere. Nej, men det er den større ulighed, som jeg gerne vil være med til at afhjælpe, betyder jo, at for eksempel skulle jeg betale noget mere i skat, hvis det er skatten, man vælger at slå ned på, for at der var en mindre
ulighed i Danmark, ikke? Det er jo de løsningsforslag, som, altså, der er jo, man kan jo skrue på alle mulige knapper, ikke? Men, det er jo en teknisk, talmæssig omfordelingstankegang, som jo ikke går til årsagerne. Altså, det handler jo om at få løftet en bund, og det er jo ikke nødvendigvis med, at man tager noget fra de rige og giver til de fattige. Altså, den her ulighed som årsagsvirkning. Der vil altid være en sundheds... forskel og en komfortforskel og en levealderforskel mellem rige og fattige, og den kan blive større. Forskellen kan blive større mulighed, men så længe at de fattige bliver løftet, og vi udvikler os som samfund, og der er øget velstand, så er det jo den vej, man skal. Og kan der komme øget velstand, og kan vi få løftet bunden, så er det vel at foretrække frem for at få rettet ud på en eller anden Gini-effekt og en eller anden statistisk sammenhæng mellem rige og fattige. Jeg kan bare spørge dig om, hvor skal pengene så komme fra? Altså, der er jo kun nogen at plukke. Det er dem, der tjener pengene, ikke? Ja, præcis. Og det er derfor, det er forarmelse til hver en tid skal bekæmpes. Altså, dem, som ikke er i stand til at tage sig af sig selv og få spist grundlæggende op. Og det var lidt, som den tidligere lytter, som også sagde, altså, det handler om at komme ind og få fokuseret på de ting, der gør, at det er jo nærmest en selvskade, hvis man ikke får spist bare nogenlunde ordentligt, hvis man ryger alt for meget, og hvis man drikker og sådan noget. Det er jo en forarmelse, som gør, at altså, kokainforbrug er jo faktisk det farligste. Der er jo folk, der tager for meget kokain, de svitser deres hjerner. Hjernen kan så ikke siden bruges. Altså, det er jo langt mere en oplysningseffekt end en omfordeling. Altså, en pengemæssig omfordeling, det er en socialistisk tankegang om, at der sidder nogen og udbytter andre og sådan nogle ting. Men det er forkert i forhold til at få løftet, altså de fattige, at få løftet for at skabe social udvikling. Det går snart en anden vej, fordi det destruerer en masse velstand, hvis der er for stort fokus på omfordeling. Og helt logisk ligger der også, hvis du tager den iskolde logik i, at du skal øge de fattiges livslængde ved at omfordele fra de rige, jamen, så skal du så reducere deres livslængde. Så skal vi leve kortere, og også to veluddannede, som fatter, det er vigtigt at gå en tur og ikke spise for meget osv., så skal vi så ryge nogle flere smøger for at få større lighed, eller hvad er tanken der? Jamen, hvad tror du, mit svar er på det? Det synes jeg er sådan lidt polemisk, ikke? Altså, det er selvfølgelig ikke det, jeg mener. Jeg synes, nej, ja, det har du ret i, men jeg synes selvfølgelig, vi skal løfte bunden, sådan at uligheden bliver indsnævret den vej rundt. Og det er derfor, jeg siger, at jeg har svært ved at se, at der er andre steder at få pengene fra end, ja... De gode socialdemokratiske udtryk, som bliver brugt en del i øjeblikket, at de brede skuldre skal bære mest, men det er jo sådan, det hænger sammen, ikke? Det er virksomhedsskat, det er topskat, eller hvad det nu er, men det er på en eller anden måde, at vi skal omfordele noget mere, ikke? Og vi omfordeler mindre nu, men vi omfordeler mindre nu, end vi gjorde tidligere. Og hvis man skal snakke om mental sundhed, så tror jeg, der er meget, der tilsiger, at om du har en årsindtægt på 1 million eller 1,5 million, det gør ikke nødvendigvis dig gladere, vel? Det er jo det der med, at vi skal sørge for at fordele pengene i samfundet, så vi alle sammen har det godt. Ja, og det her fokus på lighed, jeg tror ikke, det er det, der sørger for, at folk har det godt. Altså, vi skal bekæmpe forarmelse. Vi skal sørge for, at folk har sådan helt grundlæggende tag over hovedet, muligheder og sådan nogle ting. Og så skal vi jo selvfølgelig hjælpe dem til ikke at spænde ben for dem selv hele tiden i form af alkohol, drugs og andre ting. Og det er altså, det tror jeg, jeg har ikke lavet en masse research i forhold til det, men der er meget, der vil vise, at det ikke er flere penge, som skal løse det. Mm. Det er ikke en check. Meget af det, som den tidligere lytter sagde også. Mm. Så det er det, jeg placerer mig i hvert fald. Ja. Men jeg har bare så et spørgsmål til dig i forhold til Peter Geisling, som vi også snakkede om. Ikke? Det er det der med, at man lever længere i Nordsjælland, end man gør på Lolland. Ja. Altså, hvorfor er det? Det er fordi, at man har større fokus på sundhed og velvære og oplysning. Man har højere uddannelse i Nordsjælland. Men synes du ikke, der er noget uretfærdighed i det? At jo højere uddannelse, jo mere indkomst og velfærd, velstand man har, så lever man længere, og så er der nogen, som ikke har mulighed for det. Altså, jeg vil jo rigtig gerne hjælpe bunden til at få samme levestandard. Det vil jeg også meget gerne. Altså, jeg vil meget gerne, at Lolland udvikler sig i Hellerup-retning, så og jeg tænker, en god mulighed for det kunne jo være, eller Nordsjællandsagtigt kunne være, at priserne bliver så høje heroppe, så der er stadig flere ressourcestærke folk, som vil gå ned og begynde at renovere nogle af de herlige herregårde og byhuse, som er dernede, og så kan man begynde at få udviklet Lolland. Men det er ikke ved, at man skal begynde at tage penge og overføre velfærd nord til syd. Det er for at få udviklet Lolland. Altså, lad os få noget
vækst og noget natur, de fantastiske natur deroppe. Lad os få solgt regionen, og lad os få... Altså, det handler ikke om at sende flere penge rundt. Okay. Det håber jeg også. Vil jeg spørge dig, vil du lave flere komplicerede kommunale udligninger og overførsler og sådan nogle ting, og så forventer du lige pludselig, at folk bliver sunde på Lolland? Jeg synes, jeg tænker, at det kludetæppe, der er lavet med den sidste kommunale udligning, men som trods alt er et stykke på vejen, det synes jeg faktisk, det er. Jeg synes godt, vi kan lave noget mere kommunal udligning. Det må jeg sige. Altså, jeg synes, der er nogle af vores kommuner, som ligger forskellige steder, som virkelig, virkelig, virkelig er trængt. Og så synes jeg, man skal arbejde på, hvordan er det så i øvrigt, man får befolket de her kommuner, ikke? Så der er rart at bo. Men den tror jeg ikke skaber færre ryger, færre alkoholikere i nogle af de her områder, hvilket jeg håber, der kommer. Men det er jo oplysning, og så er det medborgerskab, så er det foreningsliv, så er det, altså, det er jo alle mulige andre sunde ting, end det er, altså socialistisk omfordeling af penge i kommunale udligninger, come on, og behandlere, kommunale behandlere. Altså hvorfor er det er så vigtigt? Altså hvorfor er det er så vigtigt, at de rige kan tjene endnu mere, og at forskellen kan blive endnu større? Det er, at de rige som sådan, altså der er jo forskellige slags rige, der er også nogle, der er udsuger og sådan nogle ting, og som ikke er ublu. Der er jo lige så mange forbrydere ofte, du vil finde i den rige population, som du vil finde i den fattige population. Det er mere, hvordan undgår man loven, og hvordan gør man ting. Men altså det muligheden for at lave forretning, at vækste, at initiativ, det er jo innovation, det er jo fremdrift. Det er jo også det, der får hvad skal man sige, fattigere grupper til at tænke, jamen der er noget, man kan opnå, hvis man arbejder hårdt, hvis man tager en uddannelse, hvis man er på vej et sted hen. Det giver jo incitamentstrukturen i høj grad. Altså ulighed kan have nogle fordele på den måde. Der er jo så også nogle samfund, hvor uligheden bliver for vidtstrakt og tager sig Sydamerika andre steder, og hvor det er baseret på, at de her store kapitalejere er så tilknyttet til staten, og de har nogle monopoler og sådan noget. Så det er jo heller ikke sundt. Men ulighed som sådan, det er ikke uligheden, der gør det. I et sundt samfund, så er der også ulighed, så er der også fremdrift, så er der også forskellige mål, man skal have. Man skal kunne vinde noget ved, at man arbejder hårdt. Og, altså, man skal kunne vinde sundhed og velvære og ved, at man lever sundt, man står op hver morgen, man redder sin seng, man tager ud og løber en tur, i stedet for at ryge sig en smøg. Altså, der skal jo være en gevinst ved det. Og det er jo også rigdom, det er jo sundhed, velvære. Yes. Tusind tak, Jakob, fordi du ringede ind. Ja, tak. Fortsæt god dag, ikke? Hej. Og det var Jakob, der ringede ind og synes, at det var et for ensidigt fokus på uligheden, som jeg havde. At det hjælper ikke at løfte bunden ved at skære på de rige. Vi har en Frej Moskov, som skriver her, spot on, som Maggie Thatcher sagde, for socialister er det helt fint, at fattige forbliver fattige, så længe de rige ikke bliver rigere. En ensidig fokus på ulighed fjerner netop fokus på alle, på at alle har fået det bedre. I dag er der under 10% af verden i ekstrem fattigdom. I 81 var det 44%, og for 100 år siden var det 99%. Samtidig med, at jordens befolkningstal er mange dobblet. Er uligheden steget? Ja, men hvad er vigtigst? At alle er blevet løftet op, eller at ingen rige er blevet rigere? Altså, jeg tror faktisk, Altså, jeg taler ikke som en socialist her. Det er i hvert fald ikke det, der er mit evne. Jeg ser ikke mig selv som socialist. Jeg går meget ind for iværksætter, og at virksomheder kan formå at skabe vækst osv. Men jeg tror på, at der er en sammenhæng i forhold til, hvor det er, man ligger i regnskabet, om man så må sige. Og jeg synes, at man kan se det ud fra de forskellige ting, med blandt andet skævheden i sundhedsvæsenet. Og jeg har det sådan, at... hvad er lige begrundelsen for at blive rigere og rigere og rigere, altså med indkomst på flere milliarder for eksempel? Jeg vil helst ikke have et samfund som det amerikanske, hvor man ser nogle af de her meget, meget, meget rige mennesker, at de så altruistisk giver et eller andet til nogle andre. Jeg vil hellere have, at vi lever i et samfund, hvor vi alle sammen er bevidste om, at vi skal dele ud af det, vi har, for at vi alle sammen kan få det bedre. Og så er jeg selvfølgelig helt enig i, at man kan gøre ekstremt meget selv. Jeg tror bare også, vi må anerkende, at der er nogle mennesker, som virkelig har store udfordringer, og som har svært ved at få tingene til at hænge sammen. Og det kan være på grund af sygdom, det kan være på grund af opvæksten, de har haft, det kan være på grund af rigtig, rigtig, rigtig mange ting. Det er ikke alle, der som Jakob kan sige, at man står op om morgenen, så rærer man sin seng, så klæder man sig fornuftigt på, så går man ud og...
og tager et job og så videre, og så knokler man derud af. Ja, det er jo sådan den der, det er jo det perfekte liv, vi snakker om her, ikke? Det er, at man har et arbejde, og man har noget at stå op til om morgenen, men de mennesker, som har det svært på en eller anden måde, som ikke nødvendigvis har noget at stå op til om morgenen, som måske ovenikøbet har nogle børn, som er på det, jeg vil kalde kanten af samfundet, det er dem, jeg rigtig, rigtig gerne vil have mulighed for at hjælpe, og der synes jeg bare, at vi ser tegn på i Danmark, at det går den forkerte vej. Men ring ind, hvis jeg tager fejl, og det er der en ny lytter, der har gjort. Velkommen til. Hej Josefine, det er Benjamin. Hej Benjamin. Benjamin, du bliver nødt til snart at få en pris, og for dem, der ikke har fulgt med i programmet de sidste mange gange, de vil undre sig over, at jeg taler så kærligt til dig. De tror nok, jeg kender dig, men jeg kender dig jo kun, fordi du ringer ind her hver gang, ikke? Ja, det er, hvad du vil have lytterne skal tro. Nå, hvad siger du så i dag, Benjamin? Lad mig høre, hvad du siger. Altså, jeg vil mene, at hele den der ulighedsdebat, det er sådan en populistisk agenda for de venstreorienterede partier. Jamen, jeg lytter, Benjamin. Jeg synes bare, det er på en eller anden måde, så er det samme, du siger hver gang. Det er altid de venstreorienterede skyld. Nej, de højere de er også nogle idioter. Nå, det er godt. Så er der mere lighed i det. Nå, men nu skal jeg lade være med at afbryde dig. Lad mig høre, hvad du siger. Altså, vi snakker lidt om Lolland-Falster, var det ikke det, I snakker om? Der er den tidligere lytter. Jo, vi snakkede blandt andet om forskellen mellem Nordsjælland og Lolland. Ja, altså, grund til, at der er de her forskelle, det er jo ikke fordi, at, at dem, der er ligesom... det, at du er fra Lolland-Falster, det gør, at du er dårligere stillet. Nej, det hele det har noget at gøre med uddannelse. Hvor gode skolerne er, og hvor gode uddannelserne er, det er det hele faldet tilbage til. Altså, det eneste, man skal gøre, det er en meget simpel løsning. Det behøver ikke koste verdens penge. Det er bare, at man skal have forbedret skolerne i Lolland-Falster og forbedret uddannelsesmulighederne dernede. Altså, det er ikke en svær problemstilling, selvom at alle partierne prøver at få det til at lyde som om, at det er svært. Det er det ikke. Det er faktisk meget nemt. Det er bare at åbne et gymnasium. Altså, der er jo mennesker, der bor der, så der er jo nok nogen, der skulle komme ind der, ikke? Og det andet er, at hvis man vil løse den her såkaldte ulighed, så er løsningen jo også meget nemt. Det koster jo ikke alverdens penge. Det koster faktisk bare, at os, som der ikke tjener kassen hver måned, at staten lader være med at massakrere vores lønseddel med beskatning. Det var godt. Det var godt, Benjamin. Der kom så lige alligevel den der. Altså, jeg synes jo, at skatten... Altså, jeg er jo glad for at betale skat. Jeg synes jo, at skatten går til noget godt, fordi den går til at holde samfundet kørende for os alle sammen. Ja, men man vil altså ikke... Men det er bare, når man vælger, som når kommunerne vælger at købe dyre kaffe og kakaomaskiner til 10.000 og vending machines, der koster 50.000, så sidder man bare og tænker, nå, okay, er det en skattepenge går til? Altså, der er rigeligt penge at tage af. Men altså, det giver jo ikke mening. Selvfølgelig vil der altid være en vis type ulighed, hvis staten bliver ved med at beskatte dem, som der ikke har ekstra beløber på kontoen. Jeg skal arbejde 2 jobs for at kunne betale alle mine regninger og have noget rådighedsbeløb. Jeg skal arbejde 2 jobs, fuldtids og et aftenarbejde, ellers så hænger min økonomi ikke sammen. Og grunden til, at jeg bliver nødt til det, er fordi, at staten beskatter mig for højt. Giv mig ud over det fradrag, jeg har nu, giv mig lige en ekstra 4-5.000 skattefrit, så skal jeg love dig for, at du ser et lykkeligt samfund, hvis mennesker havde 4-5.000 ekstra hver måned. Wow! Det vil jo gøre, at alle ville kunne gå til fodbold, og alle ville kunne ryge sin smøg samtidig også. Altså, det... Men altså, nu ved jeg ikke, hvad du laver, Benjamin, men jeg tror godt, vi kan blive enige om at give dem i bunden af samfundet 4-5.000 kroner ekstra om måneden. Men de penge skal jo komme et sted fra, ikke? Og det er der, hvor jeg så siger, det der udtryk, de brede skuldre skal spære mest, ikke? Som jeg sådan set tror på, at hvis man har en ordentlig indkomst, jamen, så kan man også godt betale til nogle af dem, der ikke har så god en indkomst. Så man ikke behøver at have dobbelt job, ikke? Vi behøver ikke tage den for nogle andre, jo. Det er det hele. Vi behøver ikke at tage pengene for nogen, der har lavet deres succes før nok. Jeg er misundelig. Jeg er godt nok misundelig.
Men jeg må også bare leve med det jo. Det handler ikke om misundelse for mig, men det handler om et eller andet sted, synes jeg ikke, at uligheden skal være så kæmpestor, så vi får et splittet land. Altså som jeg også har sagt tidligere i programmet, så tror jeg faktisk, at ja, det kan man jo se rundt omkring i verden, det der med, at hvis der bliver alt for stor ulighed, så bliver der simpelthen en meget, meget, meget stor utilfredshed blandt befolkningen, og der er rigtig, rigtig mange, der føler, at de er på kanten af samfundet, og som ikke får lov til at bidrage, og som ikke er en del af det. Og det er det, jeg gerne vil lave om på. Og så tror jeg sådan set, jeg er enig med jer, der siger, jamen det er ikke kun penge, men hos mig er det altså også penge, men det er også de andre ting, som er blevet nævnt, vi skal sætte ind for. Hvordan vi kan hjælpe folk i øvrigt, hvis de har børn, og så videre, så videre, så videre, ikke? Jamen altså, det koster jo ikke penge her at give folk større skattefradrag. Det koster jo ikke penge. Jo, så kan borgmesteren kan ikke få en kakaoautomat til 15.000 på sit kontor. Det er rigtigt. Det kan han ikke. Nu ved jeg ikke, hvad det er for en kakaoautomat eller kaffeautomat. Jamen, jeg vil sige, som offentlig ansat, så er det jo også rart at kunne gå hen og tage en kop kaffe. Om det så lige skal være en kaffeautomat eller en kaffemaskine, det har jeg ingen holdning til. Men altså, vi skal også huske at give ordentligt. Har du været i en kommune før? Har du været inde i en kommunal bygning før, bag kulisserne og inde ved kontoren og alt det der? Det kan du tro, jeg har, for jeg har været chefforhandler for de offentlige ansatte, så jeg ved rigtig, rigtig meget om, hvordan kommunerne er skruet sammen. Så ved du også godt, at det udstyr, som kommunen har til, du ved, som ikke er til skatteborgerne, men er, som er til ligesom til dem selv, du ved, så ved du også, de har fra hver kommune har for millioner kroner af alverdens gode udstyr derinde. Altså, men Benjamin, det er jo for at give ordentlige arbejdsvilkår til de mennesker, der er ansat der. Du kan ikke sige til mig en kaffemaskine, må man skulle da tage noget med hjemmefra. Det vil du ikke sige af arbejdsvilkår. Jeg vil ikke gå ind i, hvordan de enkelte kommuner strukturerer sig, men jeg synes sådan set, det er rimeligt, at man kan gå hen og få en kop kaffe på sit arbejde, uden at man skal have kaffen med hjemmefra. Og der er jo masser af steder i det offentlige, hvor altså, der er for eksempel ikke julegaver og sådan nogle ting. Der er der mange steder, hvor der ikke er det, og på en privat arbejdsplads er der typisk julegaver, og der er typisk også et sted, du kan gå hen og drikke din kaffe. Og så helt, altså, jeg synes, så afsporer vi lidt diskussion, men jeg vil bare sige det der med, at de der 10.000 til en kaffemaskine, det er altså ikke det, der løser uligheden i Danmark. Det er ikke der, du kan finde pengene. Det er jo bare en dråbe i alt det her, hvor pengene bliver jo alligevel spildt højre og venstre. Det er jo ikke fordi, at der ikke er penge til at løse sociale problemer i vores samfund. Der er masser af penge til det. Og hvor findes de penge henne? Det er ikke noget, der behøver at koste penge nødvendigvis. Vi har pengene. Og hvor har vi de penge henne? Jeg har lige givet dig en dråbe ud af alle de ting, og alle de der, og de der ekstra lønninger. Som tænk på, at de der kommunalvalgte politikere, de får så høje lønninger i forhold til, at det ikke er en fuldtidsstilling. Nej, de får ikke høje lønninger. Når sidst jeg tjekkede, i hvert fald, okay, i visse kommuner, i den kommune, jeg bor i hvert fald, der får man bare det, du bliver valgt ind, så får du det, der svarer til, hvad, 28-30.000 om måneden, og de arbejder jo ikke fuldtid på det. Det er jo bare for at dukke op til møderne. De skal arbejde fuldtid for en 28.000 om måneden. Men prøv at høre, de bruger jo to arbejde. Ja, men de bruger jo rigtig, rigtig meget tid på at sidde og forberede sig, og de er altid møder om aftenen, ikke? Det er uden for deres normale arbejdstid, byrådsmøder bliver afholdt. Josefine, du skal ikke sige til mig, at for 28.000 er færre, at man ikke arbejder fuldtid. Det skal du ikke sige til mig. Det er sgu ikke færre over for vores skattepenge. Jamen, de arbejder, altså, der er jo selvfølgelig forskel på de enkelte politikere, ikke? Men de kommunalpolitikere, jeg kender, de arbejder altså virkelig, virkelig, virkelig meget i forhold til at kunne nå og læse alt det, der bliver sat til debat på byrådsmøderne osv. Men altså, tilbage til, altså, du vil så tage nogle af de penge væk, men tilbage til, det er jo ikke det, der kan løse vores ulighed i samfundet, vel? Det, der løser uligheden i vores samfund, det er, at man ligesom... Man starter på bunden af, skrot det hele, den her folkeskolereform, den der tvinger børnene i skole, for det bliver de ikke klogere af. Det har vi masser af dokumentation for, de bliver bare mere stressede, og det er også nogle af vores sociale problemer. Lærerne skal give nogle friere tøjler, ikke så meget det der kommunistiske centralisering, og vi skal have, vi skal ligesom have reddet alle de her rødder op, og så give nogle flere løse tøjler til mennesker, og styrke de frivillige foreninger, vi har rundt omkring. Det er det, vi skal bruge til at løse
alle vores sociale problemer i samfundet. Kære Benjamin, tusind tak for bidraget i dag. Det var en fornøjelse som sædvanligt at snakke med dig. Kan du have det godt? Hej. Det var Benjamin, som var meget uenig med mig i forhold til, at vi skal dele nogle flere penge ud, så ligheden stiger. Han sagde en ting til allersidst, styrke de frivillige foreninger. Det kunne jeg simpelthen ikke være mere enig i. Jeg tror på det der med, at hvordan er det, vi sørger for at styrke og bevare samlingskraften i Danmark, det er, at vi virkelig styrker det frivillige arbejde og lærer hinanden at kende på kryds og tværs. Men det ændrer ikke ved, at jeg stadigvæk mener, at uligheden i Danmark er blevet alt for stor. Og husk nu, at det kunne være en fornøjelse, hvis I havde lyst til at melde jer ind i den her radio, Den Uafhængige. Den er jo helt uafhængig. Vi modtager ingen statsstøtte. I gør det ved at sende en sms til 1245 med teksten Josefine, og husk, at det staves med ph. I kan også gå ind på hjemmesiden duah.dk/ring og melde jer ind. Det er jeres medlemsbidrag, vi er fuldstændig afhængige af for at kunne køre den her radio. Nu synes jeg, vi skal høre lidt om FN's verdensmål, som omhandler ulighed. Den får I lige her. Ulighed mellem mennesker vokser verden over. Dem, der har mest, får hele tiden mere. I 2019 ejede verdens rigeste 1%, næsten halvdelen af verdens formue. Det handler altså om at fordele verdens rigdom mere lige. Men det handler lige så meget om at sikre lige adgang til samfundets ressourcer, altså sikre alle har lige adgang til eksempelvis mad, uddannelse og lægehjælp. Ulige adgang til samfundets ressourcer skaber nemlig social ulighed mellem mennesker. Det betyder, at ulighed kan starte allerede før vi fødes. Ganske enkelt, fordi det er mere ulige samfund, vil være mere vigtigt, hvor mange penge og ressourcer ens forældre har. Ulighed kan se ud på et utal af måder, og vi kan se reaktioner på ulighed verden over. Ulighed kan udspringe af diskrimination på grund af ens hudfarve eller køn. Ulighed betyder at gå sulten i seng i en verden, hvor der ellers er mad nok. Ulighed kan være, når maskiner og kunstig intelligens overtager jobs og efterlader mennesker uden muligheder for at få et nyt. Kampen for lige samfund er kampen for, at mennesker kan leve trygge og retfærdige liv. Verdensmål 10 skal reducere ulighed både i og mellem lande. Globalt skal mål 10 mindske uligheden mellem de lande, der har flest penge, og dem, der er færrest. For eksempel ved at rige lande laver investeringer i udviklingslande. Lokalt skal mål 10 skabe mindre ulighed mellem borgerne i de enkelte lande. For eksempel ved at sætte krav om minimumslønninger. Hvor stor afstand der er mellem rige og fattige i et land, afspejler især den politik, landet vælger at føre. Men selv i verdens mest lige lande ser vi nu en stigende ulighed. I Danmark, hvor vi ellers er stolte over at være en del af en af verdens mest lige samfund, ser vi en stigende ulighed i vores indkomster. Mens de 10% rigeste danskere har fået 18% mere i indkomst, så har de 40% af danskerne, der tjener mindst, kun fået en stigning i indkomst på 2%. Den udvikling går stik imod FN's verdensmål. En undersøgelse peger på, at lande med høj ulighed, uanset hvor rige landene ellers er, har flere i fængsel, børn, der klarer sig dårligere i skolen, mere psykisk sygdom og lavere forventet levealder. Og det var fra FN og verdensmålene. Jeg synes jo, det er interessant at høre, at de 3% rigeste er steget med 18%, og de 40% fattigste er kun steget med 2%. Og som han sagde til sidst her, så medfører det flere i fængsel, og børn, der vokser op i fattigdom og mere psykisk sygdom. Og det synes jeg, at vi alle sammen har en interesse i, at vi på en eller anden måde kommer til livs. Men ring ind, hvis du er uenig på 50 24 50 14, og det har vi en ny lytter, der har gjort. Velkommen til. Ja, hej Josefine. Hej, og hvad hedder du? Jeg hedder Adam. Hej Adam. Vi har tidligere snakket med hinanden den dag, hvor du ved, hvor I snakkede om, om to mænd skal have rettigheder til at have et barn. Alt det der. Jeg yes, ved, det er rigtigt. Det kan jeg godt huske, Adam. Ja. Men nu snakker vi om øget ulighed. Hvad siger du til det? Jamen, jeg synes, at der er lidt ulighed i Danmark. Jeg synes, at
at hvis du tager mig som for eksempel, så har jeg været på kontanthjælp i 14 år, og det er jo uhensigtsmæssigt. I den forstand, at i 14 år, så har jeg været fast på systemet. Nå, men det er jo så gået godt for mig, fordi at, jeg startede på en kørelæreruddannelse, som er blevet betalt af staten. Og det der er nogen af, seerne vil se negativt på, de tænker, jamen hvorfor betaler du ikke selv for den? Jamen det kan jeg bare ikke, fordi jeg er en person, der skal koncentrere mig om én ting, kan du følge mig? Mm. Jeg kan ikke koncentrere mig om at have et arbejde og have et studie. Og det er jo en forholdsvis dyr uddannelse. Den koster omkring mellem 90.000 til 150.000. Så du ved, er der ulighed i Danmark? Ja, det vil jeg sige. Men ikke i den forstand, at det ikke kan rettes op, selvfølgelig. Altså, jeg vil sige, der var mere ulighed dengang, end hvad der er i dag. Folk har rige muligheder til at starte på uddannelser. Folk har rige muligheder til at gøre, hvad de vil, kan følge mig. Mm. Det handler også mere om, at hvordan, som ham, der ringede ind, hvordan man også prioriterer sine penge. Hvis vi nu siger, at folk er på kontanthjælp, begynder at, lad os sige, drikke deres penge op og ikke give deres børn en skid, jamen så er det klart, at de ender med at være fattige. Og jeg mener bestemt ikke, at kontanthjælpsmodtagere er fattige. Jeg vil mene, at de er meget privilegerede og har en masse penge, som de kan gøre nytte af. Men de kan bare ikke finde ud af at prioritere deres penge. Det er jo et problem jo. Kan du følge mig? Ja, Adam, og først og fremmest så vil jeg sige tillykke med, at du er gået i gang med at tage kørelæreruddannelsen. Det er jo super flot. Det er jeg rigtig, rigtig glad for at høre. Jeg vil anholde én ting, og det var også noget, det en af de tidligere lyttere sagde. Altså, det handler bare om prioritering. Altså ja, det handler selvfølgelig om prioritering. Men jeg har svært ved at tro, at der ikke sidder nogen lytter derude, som tænker, jeg prioriterer godt nok alt det, jeg kan, men jeg sidder og skraber bunden hver eneste dag for at få det til at hænge sammen. Altså, absolut. Jeg tror, vi skal passe på, at vi ikke kommer til at pådutte de mennesker, som lever virkelig... Altså, jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der lever virkelig, virkelig fornuftigt, og som stadigvæk har meget, meget svært ved at få det til at hænge sammen i dag. Absolut, absolut. Og du ved, mennesker i sidste ende... Altså, vi skal tage udgangspunkt i husleje, vi skal tage udgang i så mange ting. Altså, folk har nogle uforudsete udgifter. Kan du følge mig? En høj varmeregning, vandregning. Det kan være, at folk tager medicin, og de ikke får hjælp til. Så i sidste ende, så går det ned til, hvad har du af regninger, og hvad har du for at leve for? Nu har jeg gjort det i så mange år, og nu vil folk grine i kommentarfeltet. Jamen, jeg plejede at gå ind i Netto, og så du ved, kigge, hvad der er sat ned, og så ser jeg, jamen, hot wings, de er sat ned for en 50'er, 2 kilo, til 25 kroner, så plejer jeg bare at købe, så jeg kan fylde en hel fryser. Lad os bare sige, at jeg har en kummefryser, og den fylder jeg op. Så går jeg over til, du ved, lad os sige, grøntsagsafdelingen, så tjekker jeg, hvad der er sat ned af grøntsager. Det plejede jeg at gøre dengang, kan du følge mig? Mm. Og man kan ikke lade være med at gøre det, så igen, prioritet er rigtig, rigtig vigtigt. Du ved, du skal placere dine penge, altså din, lad os sige, at du tjener, nu giver jeg dig bare et rigtig, rigtig godt eksempel. I Danmark, hvis du tjener 10.000 og kan finde ud af at prioritere dine penge, kan du følge mig, så er det som om, du har 20.000. Mm. Du kan godt føle, hvad jeg siger. Hvis din nabo han går over og køber en iPhone til 10.000 kroner, så går jeg ud og køber en brugt iPhone til 4.000 eller til 3.000. Kan du følge mig? Mm. Så igen, så skal man prioritere, fordi det, når man er så langt ned og skrab bunden, som jeg har været, så handler det først og fremmest om overlevelse. Du kan ikke, du ved, jeg siger ikke, at man skal droppe af, du ved, alt, eller at man ikke skal give sine børn noget tøj eller noget. Jeg siger bare, at hey, du skal droppe dine cigaretter, du skal prioritere, altså du skal gøre alt, hvad du kan for at prioritere for dine børn. Kan du følge mig? Mm. Du skal gøre alt, hvad du kan for, at du ved, at dine børn ikke skal føle, at du er på kontanthjælp. Min far for eksempel og min mor var på kontanthjælp. Og så har man ligesom taget det med i bagagen og så sagt, jamen
jamen så sætter vi også på kontanthjælp. Syv år efter, så tænker man, jamen det er nok noget af det dummeste. Så prøver man at komme ud af systemet. Jeg ved godt, jeg hopper fra højre til venstre. Mm. Men hvad jeg prøver at sige er, så da jeg var syv år på kontanthjælp, så begyndte jeg at gå op til min sagsbehandler. Så sagde jeg, prøv at høre, jeg vil gerne være kørelærer. Hun grinte op i mit ansigt. Ha, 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 ha. Du egner dig mere til at være en Netto-medarbejder. Så sagde jeg, ved du hvad, jeg har ikke noget imod at være en Netto-medarbejder. Men jeg kan bare ikke se mig selv som Netto-medarbejder. Med al respekt til alle dem, der er Netto-medarbejdere, faktor-medarbejdere, det er jer, der sætter dagligvarer op, og det er jer, der sikrer, at jeg ikke tager noget dårligt brød hjem eller nogle dårlige råvarer hjem. Så stor respekt til dem. Men jeg siger bare, hvis man gerne vil have, at ens liv skal være, så at sige, godt, så skal man prioritere, man skal gøre alt, hvad man kan, for at ens liv, du ved, skal være godt, og det gør man ved at starte selv. Så da jeg var, bare for at vende tilbage til det syvende år, med min sagsbehandler, så, jeg pingponger hele tiden frem og tilbage. Mm. Men den korte og den lange er, da jeg var på kontanthjælp på 7 år, så gik jeg op og sagde til sagsbehandleren, prøv at høre, jeg vil gerne være kørelærer. Hun grinte og sagde, hey, det er ikke en mulighed. Så blev jeg ved. Og til sidst så sagde hun, efter der var gået 6 år eller sådan noget, 5 år, så sagde hun, ved du hvad, du bliver kørelærer, men du stopper med at komme på bistands, i jobcenteret og pisser så meget af, fordi nu har du overdrevet den. Nu har du overdrevet den, Adam. Vil du være Adam, tusind tak for den livsberetning. Den synes jeg simpelthen er så bekræftende, og jeg håber virkelig, at du får glæde af at blive kørelæreruddannet, og frem for alt så håber jeg, at dine elever bliver mega glade for dig. Det så, håber jeg. Og så den sidste ting. Ja. Ja, det bliver meget, meget kort. Ja. Altså i sidste ende, hvor der vilje er der styrke, og hvis man gerne vil tjene nogle ekstra penge i sidste ende, så er det i ens egen hænder. Hvis man er syg, og man ikke kan, så synes man, at man skal have den rette hjælp, det synes jeg. Mm. Og så takker jeg rigtig mange gange Josefine for de gode, hvad hedder det, debatindlæg og så videre. Ikke debatindlæg, men det gode program, I har kørende på Den Uafhængige. Tusind tak skal du have, Adam. Det var rigtig sødt af dig at sige det. Og virkelig, altså ring ind på et eller andet tidspunkt senere hen og fortæl os, hvordan det går med køreuddannelsen. Jeg hæber i hvert fald på dig, det kan jeg godt sige dig. Absolut. Kan du have en god dag? Tak i lige måde. Det er godt, du har. Ja, tak lige måde, du. Hej. Og det var Adam, som jo fortalte sin egen historie om at have været på kontanthjælp i 14 år, og efter det 7. år på kontanthjælp var blevet ved med at presse på, og har nu fået lov til at få en kørelæreruddannelse, som han oplyste kostede mellem 90.000 til 150.000 kroner. Og det er jo et eksempel på, at vi som samfund går ind og hjælper til. Jeg kunne så godt personligt have ønsket, at han havde fået den her kørelæreruddannelse allerede, da han gik op første gang, fordi jeg tror jo ikke, det gavner nogen at være så længe i systemet. Men i dag diskuterer vi ulighed. Jeg mener, at uligheden i Danmark er blevet alt for stor. Ring ind, hvis jeg tager fejl, på 50 24 50 14. Og jeg synes, vi skal høre lidt fra Følg Pengene, som er et P1-program, der var her i går, hvor man også diskuterer ulighed, og man starter programmet med at diskutere uligheden i globalt, som er steget markant under coronakrisen. Den er også steget i Danmark, ikke helt så meget, men de har en diskussion om det her, det kommer her. Værsgo. Nå, det beklager jeg. Vi har åbenbart ikke fået lagt klippet ind. Men noget af det, man diskuterer der, det er de samme ting, som vi er inde på her i programmet, at uligheden er steget, og den er faktisk steget markant siden nullerne. Og at, så diskuterer man frem og tilbage. De er lige så uenige, som vi er her i programmet, om hvad man skal gøre ved det, om man skal gøre noget ved det. Vi har en ny lytter med. Velkommen til.
Hej, så mit navn er Nick. Hej, Nick. Hej, hvad hedder det, Josefine? Jeg har et spørgsmål til dig. Ja. Hvis vi antager, at de riges formue, den stiger med mellem 8-12% om året, hvordan skal de fattige mennesker så nogensinde kunne hamle op med det? Ja, det er jo et rigtig godt spørgsmål. Det, du snakker om der, det er jo procentregning. Så det er jo altid en god diskussion, ikke? Men, for mig at se, så handler det om, at vi skal sørge for, at vi får en større lighed i Danmark. Og jeg synes, det er problematisk, at der er så markante store forskelle. Altså en 18% stigning på de 10% rigeste, hvor de 40% fattigste eller med laveste indkomster i Danmark kun er steget med 2%. For det gør jo, at uligheden stiger. Ja, det er jo netop det. Altså, personligt synes jeg ikke, at ulighed er et problem i sig selv. Jeg synes mere, at fattigdom er et problem. Men det er klart, at hvis uligheden bliver for stor, så kan det føre til problemer med, at folk de bliver sure, og de vil have et andet system osv. osv. Men jeg kan bare ikke se, hvordan... Man kan jo se på aktiemarkedet, hvordan de rige mennesker de bliver rige og rige i et meget hurtigt tempo. Og når man kigger på folks lønninger, jamen, så stiger de med måske 2% om året, 3% hvis man er heldig. Og de og i investeringer og sådan ting, fordi det er klart, når vi har en middelklasse og en underklasse, som der i overvis ikke har investeret, så bliver de ved med at sakke bagud. Så en af løsningerne vil i hvert fald være, at middelklassen og underklassen begynder at investere mere, sådan så de kan følge mere med de rige, fordi så minimerer vi det gap over tid i hvert fald. Det er et meget... ...103.500 kan man sætte ind, og det er sten vist her over i år eller forår. Ja, nu tænker jeg på antallet af folk, der benytter sig af en aktiesparekonto, er kraftig stigning. Ja, det synes jeg også godt. Men altså lige præcis omkring investeringer, noget af det, jeg har, der hvor jeg har det sådan lidt personligt ambivalent med investeringer, det er, at jeg synes, det er rigtig fint at investere i en virksomhed, som producerer noget, leverer noget tilbage til samfundet, kan man sige. Ikke? Men de der folk, der investerer med de der meget computergenererede systemer, hvor det bare er værdistigningen, altså køb, salg, køb, salg, køb, salg, så du får en værdistigning, uden at det er, der er noget reelt værdi i det. Det er der, jeg rigtig gerne vil have det, der hedder en Tobin-skat, som jeg synes, vi skulle diskutere herhjemme. Ikke? Altså, og den behøver kun at være 0,01% af dit investerede beløb. Og det synes jeg vil for eksempel kunne gives til altså det kunne du bruge til at bruge penge på andre måder i samfundet. Ikke? Altså, men jeg synes, det er en meget interessant idé, du har med at sige, at alle skal undervises i investering, fordi det vil jo gøre, at du kunne måske også få noget mere risikovillig kapital til nogle af de mere nyopstartede virksomheder. Ja, præcis. Altså, man kan sige, når man allerede har penge, jamen, så er det som regel nemmere at holde sig kørende. Altså, det er svært at starte fra nul. Så det er det, vi skal undgå, det er jo, at folk bliver slået tilbage til start. Men løsningen for dig i forhold til, at uligheden ikke må blive for stor, og i virkeligheden, hvorfor siger du det udsagn? Hvad tænker du, problemstillingen kunne være med det, hvis uligheden bliver for stor? Jamen altså, bliver uligheden for stor, så vil der ske det, at et stort antal mennesker vil begynde at vende sig mod det nuværende system, vi har, og det vil skabe ustabilitet og kan føre til en masse grimme ting. Altså nu har jeg læst nok historiebøger til at vide, at når der er nogen, der har rigtig meget, og der er nogen, der har rigtig lidt, så dem, der har rigtig lidt, de kan ende med at blive rigtig, rigtig sure. Og det skal vi helst undgå. Ja, og det er jo derfor, jeg egentlig tager program, eller hvad hedder det, tager emnet op i dag, ikke? Fordi jeg kan bare se, at fra skal jeg lige huske, hvad det var, jeg skrev ned, men at fra nullerne op til i dag, ja, i midten af nullerne var Danmark det mest lige land, men siden da, så har vi haft den tredje største stigning, altså i ulighed, sammen med USA, sammenlignet med alle de 36 OECD-lande. Det synes jeg, der er vanvittigt. Ja, jeg tror, det kan jeg ikke udtale mig om som udgangspunkt. Jeg tror, man skal måle det op imod den vækst, der har været i samme periode, før man kan sige noget om det reelle billede. Fordi hvis Danmark og USA også har haft mere vækst end alle andre i samme periode, så giver det måske meget god mening, at uligheden også er steget ekstra meget de her to steder i samme periode.
men det er en antagelse herfra, jeg ved det ikke. Nej, og i Danmark kan jeg i hvert fald sige, at de 100 rigeste i Danmark, de er blevet 3 gange rigere på de seneste 10 år. Altså, det er jo også et meget, meget stort beløb, ikke? Ja, og kigger man på folks lønninger hen i Netto, så er de i hvert fald ikke vokset lige så meget. Præcis, ikke? De er jo vokset med de der maks 2% i reallønsstigning, kunne man forestille sig, hvis man kigger hen over tiden på dem, ikke? Men problemet er jo så også, at vi kan jo ikke give dem meget mere løn, for de stiger Netto-medarbejdernes løn i for hurtigt tempo, jamen så vil priserne på alting i vores samfund begynde at stige, qua den inflation, det vil begynde at skabe osv. Ja. Jeg ved ikke, hvad løsningen konkret skulle være i forhold til lønninger, men jeg tror, at hvis jeg skulle komme med et forslag, der kunne rykke noget, så ville det være at gøre aktiesparekontoen, altså sætte et limit på den op til 1 million eller 500.000 eller et eller andet i den retning, sådan så at man kan få alle almindelige mennesker med på den idé. Ja. Altså, jeg synes slet ikke, det er nogen dårlig idé, Nick. Det kunne være, at man skulle sparke den ind til politikerne på Christiansborg, ikke? Ja, det synes jeg, vi skal gøre. Hvad for noget siger du, undskyld? Ja, det synes jeg, vi skal gøre. Ja, ja, det gør vi hermed. Tusind tak, fordi du ringede ind, Nick. Det var så lidt. Ha' en fortsat god dag. Hej. Og det var Nick, der ringede ind, som var enig med mig i, at uligheden kan blive for stor i forhold til at give den der ustabilitet og så videre, hvis der bliver alt for stor spredning mellem rig og fattig. Hans konkrete forslag, det var, at vi skulle lære alle mennesker at investere. Og der findes jo sådan en aktiesparekonto, som det hedder, hvor man kan sætte, jeg tror det er 113.000 ind eller sådan noget lignende om året, hvor aktiebeskatningen er mindre, end hvis man investerer generelt. Men jeg synes, det er en meget interessant tankegang faktisk, fordi vi ved jo, at det er noget af det, nogle af de rigeste tjener deres penge på, det er investeringer. Men stadigvæk så synes jeg, at vi skal sørge for, at det vi så investerer i, det er ikke bare er de der hurtige investeringer med køb, salg. Der vil jeg gerne have en skat på det, og det er noget af det, der hedder en Tobin-skat, som han har diskuteret i EU. Jeg får at vide, at følg pengene nu skulle virke, så vi giver det lige en ny chance, så prøv at lytte med her. Det var altså fra Pete i går. Du lytter til Følg Pengene, hvor vi i dag ser på verdens og Danmarks rigeste og på, hvordan superrigdom egentlig påvirker den verden, vi lever i. Og med til det har vi nu også på en linje dig, Morten Langer, chefredaktør og ejer på erhvervsmediet Økonomisk Ugebrev, blandt mange andre ting. Velkommen til. Ja, tak. Morten Langer på Økonomisk Ugebrev. Der står I bag udgivelsen af magasinet Danmarks 100 rigeste. Det har tidligere været udgivet både af Børsen og Berlingske, nu er det så jer, og jeg har hentet det ned fra jeres hjemmeside for at læse lidt i, hvem det er, der er de rigeste. Og hvis vi nu fokuserer på den absolute top, hvem er det så, der er de aller rigeste her i landet? Ja, jeg kan måske lige starte med at kommentere nogle af de tidligere indlæg, og det er jo rigtigt, at også i Danmark har vi set, at de rigeste er blevet endnu rigere. Altså på 10 år, der er de 100 rigeste. Der tror jeg, vi mistede forbindelsen lidt. Lad os lige se, om vi får den op at køre igen. Men vi kan i hvert fald lige, Kasper, vi kan lige genopfriske. Altså, vi havde jeg færdiggør sætningen på, hvis det gælder 2021. Der er de 100 rigeste danske milliardærers formue er i 2021... steget med over 25%, renset for inflation. Ja, og det er jo netop de her mekanismer, ikke? Altså, hvad har de rige? De har aktier. Jeg tror, vi har Morten Langer med igen. Ja, Morten Langer, du blev afbrudt i en sætning, der røg forbindelsen, men på de sidste 10 år, og nu var Trine på Tomax så sød og lige færdiggør din sætning, men lad os lige høre det. De seneste 10 år, der er... De 100 rigeste danskere, deres formue er de seneste 10 år steget fra 330 milliarder til 1084 milliarder. Det vil sige, at den er tredoblet. Det, der er interessant, det er jo også, at de 5 rigeste, deres formue er steget fra 130 milliarder til 600 milliarder. Det vil sige, at de 5 rigestes andel af de 100 rigeste, der er steget fra 39% til 55%. Så det er rigtigt, at de super rige, de bliver også meget mere rige relativt. Og det er jo relativt interessant. Men i øvrigt så passer billedet med de danske milliardærer ikke helt med det, Fredslund kom ind på med IT-udviklingen. Fordi det, vi kan se med de 10 rigeste danskere,
som jo typisk er inden for service- og fremstillingsindustri, det vil sige ikke IT. Deres formueudvikling har været noget mere moderat, hvis man ser på top 10. Og det var fra PET i går, det der hedder Følg pengene. Noget af det, de afslutter programmet med, det er, at der, hvor man regner med at se den kommende vækst og de mange eller og yderligere milliardærer osv., det er på IT-området. Det, vi diskuterer i dag, det er, at uligheden i Danmark er blevet alt for stor. Ring ind, hvis jeg tager fejl på 50 24 50 14. Og så lige en reklame, mens jeg venter på nogle af jer, der ringer. Husk nu, at det vil være rigtig dejligt, hvis du melder dig ind i Den Uafhængige. Det koster kun 39 kroner om måneden, og du gør det ved at sms'e til 1245 med teksten Josefine, og husk, at Josefine staves med ph. Du kan også gå ind på vores hjemmeside duah.dk/ring. Og husk nu, at vi er en helt uafhængig radio uden statsstøtte. Vi lever af jeres medlemsbidrag. Og hvis vi skal kunne fortsætte den her slags programmer, så er det rigtig vigtigt for os, at I vil melde jer ind. Vi har nogle Facebook-kommentarer, som jeg kan tage. Og det er Frej Mosgaard, der foreslår, hvorfor vi ikke kan bruge LA's forslag om ingen skat på de første 7.000 kroner. Og jeg har hørt det forslag før, og som udgangspunkt synes jeg sådan set, det er et fornuftigt forslag. Altså, i Alternativet har vi jo diskuteret borgerløn, og det skal det måske ikke hedde, men en fast aflønning til de mennesker, som ikke er i arbejde, kunne jeg foreslå. Vi kan høre Moderaternes seneste forslag om at give dem, der har været på kontanthjælp i rigtig, rigtig mange år, de kan få, jeg tror, de kalder det en værdighedsydelse. Så der bliver jo tænkt i de her ting, noget af det, man kunne hjælpe ved at gøre det på den måde, det er, at man sparer rigtig mange penge i den her systembehandling, som folk kommer ind i. Jeg tror, vi har en lytter med på telefonen. Velkommen til. Tak skal du have. Velkommen, og hvad hedder du? Anders Nielsen. Hej Anders, og hvad er det, du vil... Jeg håber ikke, du bliver så sur i dag. Nå, lad mig høre, hvad du siger så. Jeg er så mild, så det kan jeg slet ikke forestille mig. Nå, okay. Men jeg er bare så fascineret af, at du siger, at du har en høj uddannelse. Men det kan man godt sige, at din indsigt tyder ikke sådan rigtigt på det, vel? Tusind tak, Anders, fordi du taler så pænt og ligeværdigt til mig. Jamen, er vi ikke enige om det? Nej, det er vi ikke enige om. Altså, Nå, okay. Jamen, men hvad er det, du vil bidrage med her i forhold til uligheden? Jeg forstår ikke hvornår den er begyndt at genere dig, fordi jeg synes, at i alle de år, hvor du var i fagforeningen, der var der ikke noget, der havde problemer med, at der var ulighed. Du gjorde ikke ret meget for, at sygeplejerskerne skulle få mere løn. Jo, nu har jeg jo forsøgt at forhandle deres overenskomster igennem en del år, da jeg var der, for eksempel. Så, og blandt andet så meldte... Hvorfor noget siger du? Det er ikke gået sådan rigtig godt, eller? Ja, men det er jo desværre ikke sygeplejerskernes 100% eget, hvad hedder sådan noget. Det er jo ikke noget, de selv kan bestemme. Det handler om hele det der fællesskab, man sidder i, når man forhandler. Det handler også om, hvor mange penge, der er til rådighed. Og det er jo derfor, der nu er nedsat en kommission, der skal se på, jamen kan man løfte hele den gruppe af primært kvindelige offentlige ansatte, eller de kvindefag, der er på det offentlige område, om der så skal gives nogle penge til dem. Det bliver jo spændende. Jeg tror, at kommissionen kommer ud her en gang i marts måned. Jo, men altså, der var en pose penge, og så besluttede I så, at sygeplejerskerne, de skulle nok lige være lidt fattigere, fordi så var der nogen, der kunne få lidt mere end sygeplejerskerne. Nej, sådan er det jo desværre ikke fungeret. Det fungerer jo sådan, at der er en pose penge, og så er der for eksempel 10 forskellige organisationer med i den her pulje. Det er blandt andet folkeskolelærer, det er politibetjente osv. Og så siger man så, jamen, hvordan fordeler man de her penge? Og der er det meget, meget, meget svært for nogen, altså at bede nogle andre faggrupper, for eksempel folkeskolelærerne, om at gå ned i løn til fordel for sygeplejerskerne. Ja, og det er det der, det er simpelthen, altså, det er det der utroligt, at du ligesom kan sidde og sige, nu er der nogen, der er problemer med ulighed og sådan noget, men alligevel har du medvirket og modtaget et vederlag fra den her fagforening, som i den grad har været med til at ødelægge det danske arbejdsmarked. Du har siddet i Folketinget og fået udbetalt vederlag derinde fra en ren og skær, jamen altså til grin organisation som Alternativet, som nu er på vej nedenom og hjem. Det har ikke generet dig overhovedet.
Men Anders, jeg ved ikke, hvad helt din pointe er, andet end at du vil, andet end at du sidder nu og nedgør mig. Altså, jeg ved ikke helt, fordi jeg synes sådan set ikke, jeg forsøger at nedgøre dig. Jeg synes, at det, der er rigtig interessant, det er at diskutere uligheden, og det er faktisk noget, jeg har fokus på rigtig, rigtig mange år i forhold til uligheden i det danske samfund, som jeg synes er et problem, at det er stigende. Så du kan meget fint tale rigtig dårligt om mig og i forhold til min tidligere job i Dansk Sygeplejeråd og det, at jeg blev valgt ind i Folketinget. I dag sidder jeg som helt uafhængig og har ingen interesser nogen steder andet end mit eget. Så jeg synes sådan set, at jeg er fuldt ud berettiget til at sidde her og diskutere ulighed. Ja, jamen det har du da også. Det er også altså, det der frit andet, det er da helt sikkert. Tusind tak, Anders. Men husk nu, at du kan jo slukke, hvis jeg går dig så meget på nerverne, at du slet ikke kan holde ud, hvad jeg siger. Tak for i dag. Jamen, Og jeg er ked af det, Anders, men jeg lukkede altså ned for dig, fordi jeg synes faktisk, der er grænser for, hvor meget man skal finde sig i, også når man sidder her som radiovært. Og jeg vil rigtig gerne tilbage til emnet sådan set, at uligheden er blevet for stor i Danmark. Og nogle af de ting, der har været diskuteret her, er jo, at som jeg hører de fleste, der ringer ind, så er de faktisk enige i, at ja, den kan blive så stor, men der, hvor vi er uenige, det er nok, hvordan gør man noget ved det? Ring endelig ind på 50 24 50 14 og diskutere. Frej Moskov, som er meget aktiv på Facebook og har nogle spændende forslag, han snakker om borgerløn nu. Borgerløn foreslog ultraliberalisten Milton Friedman årtier før det blev cool fra venstrefløjen i Danmark. Hans rationale var, at det ville fjerne en masse bureaukrati og dermed kolde hænder med lange uddannelser. Bullshit jobs er AKA pseudo-arbejde. Og nu kan man sige meget godt om Milton Friedman, man kan også sige meget skidt, og jeg ved, at Steffen Larsen er meget optaget af Milton Friedman. Der, hvor jeg selv har været en lille smule bekymret med borgerløn, det er faktisk, hvordan man får det til at hænge sammen med overenskomstforhandlingerne i Danmark, fordi jeg synes, at overenskomstforhandlingerne i Danmark er et rigtig gode, det at vi arbejder efter det, der hedder den danske model, altså at arbejdstagerne og arbejdsgiverne forhandler med hinanden. Og når der så er et resultat, så går begge parter ud og anbefaler det. Og jeg er en lille smule ambivalent i forhold til, hvordan borgerløn spiller sammen med det. Men der, hvor jeg synes, at borgerløn er rigtig interessant at diskutere, og man kan jo også kalde det borgerløn, når LA siger ingen beskatning på de første 7.000, og man kan også i virkeligheden kalde det borgerløn, det som moderaterne nu er kommet og foreslået med værdighedsydelse til de mennesker, der er fast på kontanthjælp. Og jeg har ikke nærlæst deres forslag, så det, men sådan som jeg har forstået det, så er det til folk, som har været rigtig mange år på kontanthjælp, man så kunne give sådan en ydelse, og det vil sige, så skal de altså ikke møde op i systemet. Og der er ingen tvivl om, som jeg ser det, at man kan spare rigtig, rigtig mange penge på det. Men det handler jo om, at den ydelse, der så skal gives, skal være en ydelse, man kan leve af. Jeg tror, vi har en ny lytter med. Velkommen til. Tak. Og hvad hedder du? Jeg hedder Nikolaj. Hej Nikolaj. Og hvad vil du sige i dag? Jamen, jeg vil egentlig bare spørge dig om, hvad problemet er med, at der er ulighed. Fordi jeg mener sådan set, at der altid at ulighed, det er ikke en dårlig ting. Og medmindre man kommer tilbage til de kommunistiske tider i Tyskland under Hitler for eksempel, hvor alle sådan pretty much var helt lige. Selvfølgelig aldrig, at man kommer tæt på lighed, og jeg føler heller ikke, det mål, der skal være i samfundet. Men jeg vil godt høre, hvorfor du mener, at det er et problem. Altså jeg tror heller ikke, eller det synes jeg på ingen måde, at jeg snakker ikke om, at alle skal have det samme i løn og sådan nogle ting. Altså det jeg snakker om, det er, at hvis uligheden mellem rig og fattig bliver for stor, og det er bare den vej, det er gået siden 90'erne i Danmark, altså at uligheden er steget i Danmark siden 90'erne. Og hvis så den her ulighed bliver for stor, så tror jeg, at når vi kommer til et eller andet breaking point, hvor så den gruppe, som føler, at de ikke får noget ud af tingene, og at der sidder en meget, meget rig gruppe, så er jeg bekymret for, at det svækker sammenhængskraften i Danmark. Jeg er bekymret for, at folk ikke vil deltage i demokratiet, altså fordi de føler sig udenfor. Altså jeg synes jo, det er noget af de tegn, man kan se i USA, hvor du har en meget, meget, meget stor fattig gruppe, som er meget, meget gale. Men den måde, jeg ser på det, det er, at jeg går ind for lige muligheder, og ikke lige outcome, eller hvad det er, man siger på engelsk.
Og så skal man jo bare være sikker på, at lige muligheder, altså at der reelt er lige muligheder, ikke? At hvis du for eksempel er barn vokset op på en fattigdoms eller under fattigdomsgrænsen og så videre, jamen har det barn så reelt de samme muligheder som et andet barn, der måske er opvokset ved en velhavende familie, ja, for eksempel i Nordsjælland, som vi har snakket om. Jeg vil jo mene, at vil du mene, at de ikke har lige muligheder, eller hvad? Ja, vi i hvert fald, jeg tror i hvert fald, at de skal hjælpes mere med at finde ud af, at de muligheder er der. Okay, men er det ikke det, man har folkeskolen til, for eksempel? Jo, det vil jeg jo mene, at folkeskolen burde at gøre. Jo, men der kan vi jo bare se, at for eksempel, hvis du er et barn vokset op med to forældre, som begge to er akademikere, jamen så kan man se, at så er der meget større chance for, at det barn også læser en akademikeruddannelse, hvorimod et barn, der er vokset op med to forældre, der for eksempel ikke har noget arbejde, jamen så er risikoen for, at barnet vokser op og heller ikke får nogen uddannelse og heller ikke får noget arbejde. Okay, jeg kan simpelthen bare ikke se det samfundsmæssige problem i, at børn, som der er vokset op med kun dårlige forældre, eller hvad er det, lavt uddannede forældre, eller hvordan skal man kalde det. Jeg vil mene, at der kommer altid, altså der skal jo altid være nogen, der har nogen jobs og sådan noget, og det er der også nogen, der har snakket tidligere om, at bare fordi man har et lavt lønnet job, så betyder det ikke, at det er skidt. Så det, jeg kan simpelthen ikke forstå problemet i, at der er nogen, der er akademikere, eller hvad du kalder det, og lavt uddannet, og der er nogen, der er højt uddannet. Men det synes jeg selv heller ikke. Så længe alle har mulighederne for at blive højt uddannet, og det mener jeg i Danmark, at alle har mulighederne for at tage en uddannelse. Ja, det har alle jo også, men igen, jeg tænker, at du kan godt genkende det selv, altså nu ved jeg ikke, hvor du har gået folkeskole hen, men jeg gik i hvert fald i sådan en meget blandet folkeskole, og der synes jeg jo godt, at man allerede, når man går i folkeskolen, og det tror jeg ikke, man er opmærksom på som barn, men når man så er blevet voksen og tænker tilbage på de klassekammerater, man havde, så tror jeg godt, man der kunne se, jamen, hvem var det, der måske ville ende med at tjene mange penge, og hvem ville ikke ende med at tjene nogen som helst penge. Fordi de simpelthen er vokset op med ulige vilkår. Ikke? Så jeg er jo enig i, på papiret har vi alle sammen lige muligheder, men der er jo også et eller andet. Vi bruger jo det der ord mønsterbryder. Og det betyder, at det er for eksempel en person, som er vokset op i en familie, der aldrig har taget en uddannelse, og så evner det her barn at tage en uddannelse. Det kalder vi en mønsterbryder, ikke? Ja, ja. Og det, vi har jo sådan et ord af en grund, tænker jeg. Det er fordi, det ikke er lige noget, der altid forekommer. Hvis det var fuldstændig lige, så ville man jo ikke bruge sådan et ord. Nej, men jeg vil heller ikke mene, at det ville være godt, at det altid er lige. Altså, jeg forstår simpelthen ikke, hvor det er, du vil hen med det. Fordi jeg forstår ikke, at der er et problem i, at der er nogen, der er mønsterbrødre, eller hvis der for den sags skyld ikke var nogen, der er mønsterbrødre. Altså, så længe de har mulighederne for det. Jo, men det er jo bare det. Det er jo ikke sikkert, at alle folk kan finde ud af at udnytte mulighederne. Og jeg synes jo, der hvor problemet er, det er jo for eksempel de der effekter, det har på levetid og fedme og forskellige kraftformer som kol og så videre, ikke? Altså, jeg synes da, det er et problem, at der er så stor forskel på, afhængig af, hvor stor din indkomst er, at det simpelthen bonger fuldstændig ud i de her lidelser. Men det er jo ikke afhængig af din indkomst. Jo, det er det, det er. Det er jo det, statistikkerne siger, men det er jo ikke det realiteten er. Jamen, hvad er det så i realiteten? Folk med højere indkomst, de har jo generelt sikkert mere, mere overskud i hverdagen, og mere viden og sådan nogle ting omkring sundhed, og de går sikkert mere op i deres sundhed, end folk, der er fattige og lever af at ryge cigaretter og spise fastfood og sådan noget. Altså. Men synes du ikke, at alle folk fortjener at have det overskud i hverdagen til, at de faktisk kan netop lade være med at købe fastfood og lade være med at ryge cigaretter? Og inden du lige svarer, så vil jeg sige, at det er blevet meget let i det her program at sige, at alle fattige ryger og spiser fastfood, og det er deres egen skyld, ikke? Men det, som også var en, der sagde før, det var, at fattige, de prioriterer ikke, de kan jo ikke prioritere deres penge. Fordi den måde, de bliver fattige på, det er jo ved at gå ud og købe nye ting, og ved at ikke prioritere, som der også en, der sagde tidligere. Hvor for eksempel mig selv, jeg har forholdsvis stor formue, men jeg bruger heller ingen penge. Altså, jeg går ikke ud og køber en ny telefon og en billig telefon hver femte år eller sådan noget. Jeg går ikke ud og køber nyt tøj, altså jeg køber næsten ingen tøj og sådan noget. Så det er mere sådan, hvordan man bruger sine penge og sådan noget. Og der er med, altså...
der mener jeg, at grunden til, eller det ved jeg ikke, det kan man måske ikke generalisere, men jeg tror, at grunden til, at mange de er fattige, det er, fordi de ikke kan finde ud af at prioritere deres penge, og ikke finde ud af at bruge deres penge ordentligt. De går og køber nye ting, og bruger en hel masse penge, i stedet for at prøve at spare penge, og ikke bruge så mange ting. Og det er der sikkert nogen, der gør, men der er jo sikkert også rigtig mange, som netop måske har en eller anden lidelse, eller ja, har dyre medicinpriser, eller bor i en meget dyr lejlighed, eller altså, der kan være alle mulige begrundelser, eller og det er det, jeg tror bare, det er rigtig vigtigt at ikke få kørt, altså, vi har jo en øget ulighed i Danmark, og jeg tror, det er rigtig vigtigt at sige, at dem, der ingen penge har, det er folk, der ikke forstår at prioritere deres penge, og det er folk, der køber nyt osv. Fordi det er i hvert fald ikke alle historierne. Altså, jeg synes, når man hører de her mennesker, eller nogle af de her mennesker, som var afhængige af de her julepakker, altså julemiddagspakker med, og mulighed for gaver og sådan noget til jul, som er steget helt abnormt, det tyder jo på, at der er en ændring, som er sket i det danske samfund. Men nu hvor du siger for eksempel det her med, at folk har en dyr husleje og sådan noget, og de ikke har penge til det, dem selv og sådan noget, er det en ret, at folk, som der er fattige og som der ikke arbejder osv., har de en ret til at bo i Indre København, hvor huslejen er jo på 6.000 og sådan noget? Altså hvorfor flytter de ikke ud til steder, hvor der er billigere husleje? Altså, jeg føler ikke, det er skatteborgernes ansvar at finansiere folks grådighed, eller hvad hedder det, altså, jeg føler ikke, det er op til skatteborgerne at finansiere altså de stigende huspriser og sådan noget, at folk, jeg føler, at dem, der ikke har råd til det, at de skal jo ikke bo der. De skal jo ikke få kunstigt råd til det, ved at de får pengene fra nogle andre. Nej, men lad os sige, at de har boet der i mange år, og hele deres netværk er der, så er det jo ikke særlig flit pludselig at blive, altså, at skulle flytte langt, langt ud af byen. Det er sådan den ene ting, jeg har til det. Noget andet er, nu bor jeg selv her i København, og jeg må sige, at jeg er rigtig glad for, at vi stadigvæk kan gå i kvarterer, hvor der bor, nu kalder det så, almindelige mennesker. Altså, jeg vil godt nok blive ked af, hvis vi pludselig har en by, hvor det kun er velhavende mennesker, der bor i den her by, ikke? Altså, fordi så pludselig så bliver vi det her splittede samfund, hvor vi slet ikke lærer hinanden at kende. Vores børn lærer ikke at kende folk fra andre sociale lag i folkeskolen osv. Altså, det der med at se diversitet, se, at vi er forskellige mennesker, det tror jeg er virkelig, virkelig gavnligt, når man vokser op. Okay. Men, og også lige en anden ting, jeg har. Det må du i hvert fald, Nikolaj. Det er... Jeg synes, jeg har lyttet til nogle af de andre også her tidligere i programmet. Mm. Og jeg synes, noget, der bliver glemt sådan i de tidligere samtaler og sådan noget, eller bare sådan generelt, det er sådan, at fordi der bliver meget snak om penge, og det skal fordeles fra de rige til de fattige osv. Mm. Og du siger flere gange sådan, hvad får de rige ud af at få flere penge og sådan noget. Og jeg synes, det er helt forkert at sige det på den måde, fordi den måde, samfundet fungerer på, det er jo, at penge, det er lige med værdi. Og når folk tjener penge, så betyder det, at de skaber værdi for andre mennesker. Det kan vi godt blive enige om, ikke? Jo, men man behøver måske ikke at have en meget, meget høj værdi. Altså blandt andet for i Canada, så kører der et forsøg, og nu har jeg så ikke fået læst op på det, men hvor man siger, at altså, direktøren må for eksempel ikke blive lønnet mere end, og nu kan jeg simpelthen ikke huske tallet, men det er noget med mere end 8 gange den lavest lønnet i firmaet, fordi så bliver spredningen simpelthen for stor. Så det er jo okay, lidt den samme tankegang, ikke? Så flytter den direktør bare til udlandet? Nej, det gør de så åbenbart ikke, vel? Det gør de så åbenbart ikke. Og igen, jeg tror ikke, at... jeg har svært ved at se, hvorfor nogle af de der aller rigeste... altså det der med, at de bare tjener flere og flere penge, og noget af det, vi kunne høre fra det der PET-program, det er jo, det sker primært via investeringer, ikke? Eller ja. Det er i hvert fald det, der er med til at skabe det der overflod, som er lige pt. Og det er jo bare noget, du sidder og gør. Jamen, så sidder du og køber og sælger. Og det er jo ikke noget, der skaber værdi til nogen som helst. Det skaber ikke værdi at investere simpelthen? Nej, altså det der skaber værdi, det er, når firmaet går på børsen og får deres aktiekapital, som de kan bruge til at købe maskiner osv. Men det, at du sidder som aktiekøber og sælger, og for eksempel sidder og daytrader og køber og sælger og køber og sælger og køber og sælger, det skaber jo ikke værdi for nogen. Det skaber værdi for dig, hvis du får en god fortjeneste ved det.
Okay, men stadigvæk, jeg tror ikke helt, du svarer på mit spørgsmål i omkring, at penge, det er lige med værdi, og når folk tjener penge, så er det fordi, de skaber værdi for andre mennesker. Jamen, det var det, jeg forsøgte at svare på her. Jo, altså hvis du laver en virksomhed, og du investerer i nogle maskiner, og du får nogle folk til at betjene de maskiner osv., ja, så er jeg fuldstændig enig i, så skaber du værdi for andre mennesker, og du skaber værdi for samfundet. Men den værdistigning, eller den indtægtsstigning, vi kan se, som vi hører kommer blandt andet fra aktieinvesteringer. Og det er, hvis man sidder og køber og sælger, køber og sælger, køber og sælger. Det mener jeg ikke skaber nogen værdi. Det er jo ikke det, jeg snakker om lige nu. Nå, okay. Men du spurgte mig, om jeg ikke var enig i, at penge er lige med værdi, og så tror jeg, mit svar er jo, men afhængig af, hvor det kommer fra. Virksomheder og direktører og sådan noget, og lønmodtagere og alt muligt, altså alle, der tjener penge sådan i virksomheder og sådan noget, kan vi så sige til at starte med, de skaber en værdi i samfundet. Helt enig. Ja. Og det er det, som jeg hører dig sige, at du mener, det er et problem, at folk de skaber en masse værdi i samfundet. Det tror jeg ikke, jeg har sagt på noget tidspunkt overhovedet. Jeg siger bare, det er det, du siger mellem linjerne, slet ikke. Jeg synes, og det tror jeg også, jeg har sagt flere gange, jeg synes, det er rigtig, rigtig godt, at man starter virksomhed, og jeg synes også, det er rigtig godt, at man investerer i virksomheder og investerer i opstarts, for eksempel. Men vi skal bare stadigvæk se på, om forskellen mellem rig og fattig herhjemme bliver for stor, fordi på sigt, hvis den bliver større og større og større, vi bare kører ud af den her sti, som vi er godt på vej til, så tror jeg, det kan ende med, at utilfredsheden blandt de lavest lønnede og de helt fattige i Danmark bliver for stor. Og så tror jeg, vi får et demokratisk problem. Så det er sådan set det, der er min pointe. Det betyder ikke, at jeg synes, det er dårligt at tjene penge eller noget som helst. Det synes jeg er rigtig godt. Men du vil gerne tage deres penge, dem der tjener penge? Jeg vil ikke tage deres penge. Jeg siger, brede skuldre skal være med til at bære mest, og sådan er det i et velfærdssamfund, eller sådan synes jeg, det skal være i vores samfund. Det synes jeg er omsorgsmæssigt det mest korrekte i forhold til, hvis vi gerne vil sikre, at Danmark hænger sammen. Men mit synspunkt på det, det er bare, at når man begynder at tage mere fra dem, der tjener mest og sådan noget, jeg mener allerede, at man tager alt for meget, fordi når man begynder at tage penge fra dem, der tjener mest, så mindsker man motivationen og... Ej, jeg ved ikke, om man kan sige motivationen. Jeg kan ikke lide på det rigtige ord lige nu. Men man mindsker ligesom folks lyst og evne til at skabe mere værdi i samfundet. Fordi når man tager deres penge, så mindsker man ligesom effekten af den værdi. Altså så mindsker man... Hvorfor kan jeg ikke komme på ordet lige nu? Incitamentet, det du tænker på? Ja, noget ligner det i hvert fald. Ja. Og det mener jeg, der er helt forkert. Og blandt andet så kan man se det, at virksomheder de flytter til udlandet osv., og så mister den danske stat jo. Så det er det der med, at når man... Men der skal nu en del til at flytte sin virksomhed til udlandet, ikke? Fordi det, der gør, at Danmark også er et godt samfund, det er, at vi har en fantastisk struktur til at lave virksomheder i. Vi har nogle medarbejdere, som er rigtig dygtige. Vi har nogle medarbejdere, som ikke bliver syge osv., så der er en masse fordele ved at have sin virksomhed i Danmark, frem for hvis du flytter produktionen til et andet land. Der er også det kæmpe fordel ved at have sin virksomhed i Danmark, at vores medarbejdere tænker selv, og kan stille kritiske spørgsmål i forhold til for eksempel produktionen, som gør, at produktionen bliver effektiviseret osv. Så det der med, at jamen, så flytter virksomhederne bare til udlandet, det er der nogen, der gør sikkert, ja, men langt, langt, langt de fleste vil blive liggende. Altså, jeg er slet ikke uenig i, at Danmark har gode folk og sådan noget der. Men jeg mener bare, at når man begynder at beskatte dem, som der rent faktisk går på arbejde, og dem, som der rent faktisk skaber værdien i samfundet, og så giver det til dem, som der ikke giver nogen værdi i samfundet. Det synes jeg simpelthen bare, der er så forkert. Og det er jo helt din pointe med det ulighed her, det er, at dem, som der ikke skaber værdi i samfundet, de skal have penge kunstigt. Hvor at dem, der rent faktisk skaber værdi i samfundet, de skal straffes for det. Men Nikolaj, så har jeg lige et sidste spørgsmål, og så bliver det nok det sidste, fordi jeg kan se, at tiden er ved at rende ud for os. Men er du... Altså ifølge dig er det så fuldstændig ligegyldigt, hvor stor uligheden bliver. Kan den blive meget, meget, meget større, end den er i dag, og der er stadigvæk ikke noget problem i det? Ja, altså jeg ved ikke, altså når man snakker ulighed, så er det også meget vidt begreb, men ja, umiddelbart er mit svar, jeg stiller spørgsmålet. Okay, super, men tak fordi du ringede ind, og kan du have en fortsat god dag? Jo, tak lige meget. Det er godt, du. Hej. Det var Nikolaj, der ringede ind og i princippet ikke synes, at uligheden kunne blive for stor. Vi skal til at runde af her, og jeg synes, det har været nogle rigtig, rigtig gode snakke, der har været.
Jeg synes, at nogle af de pointer, der blev nævnt i forhold til, at man også skal være ops på retssikkerheden for de mest udsatte, det fik vi ikke snakket så meget om, men det blev heldigvis nævnt. Og så tror jeg, der var rigtig mange, der sagde, at der også er andre måder end penge at sørge for at hjælpe de mennesker, som har behov for det på. Og det kunne jeg selvfølgelig ikke være mere end enig i, fordi vi skal altid sørge for at... altså, penge alene hjælper ikke. Vi er nødt til at kunne bakke op og så videre om hinanden. Så bliver der også nævnt frivillige. Det, at det er vigtigt at have en stor grad af frivillighed og frivillige organisationer og videre og støtte op om det. Det er jeg også rigtig enig i. Jeg synes, jeg er en virkelig fin pointe i forhold til netop at sikre den her sammenhængskraft. Det har været en fornøjelse at snakke med jer i dag. Jeg skal med meget gerne sige tak til teknikken. Det er Magnus Lyngdorf, der har hjulpet rigtig meget, rigtig fint hjulpet her i dag. Husk, at det her program, Ring hvis jeg tager fejl, det findes mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Jeg er vært her tirsdag og torsdag, og glæder mig allerede til at snakke med jer igen på torsdag. I må have det godt, og jeg håber, I får en dejlig dag. Og jeg håber, at I hører med igen på torsdag. I er velkommen til at skrive til mig i forhold til emner, I kunne tænke jer, at jeg tog op. Det gør jeg gerne. Jeg synes, det er sjovt at få fat i de emner, som virkelig rører jer derude. Og det kan jeg heldigvis høre, at det med, at jeg synes, at uligheden er blevet for stor i Danmark, det var et af de emner, der kunne få nogle af jer op i det røde felt. Men tusind tak for samtalerne.